Hej, velkommen tilbage til UGC Podcast! Kom nu lidt. Kom nu lidt. En meget, meget stor podcast. For det her, det er podcasten. Altså, det er, det er sådan her, det hele startede. Og det er sådan her, vi bliver ved med altid. Det er Relegation Podcasten. Der er ting på spil her, altså. Det er der bare. Det, det er bare os to. Vi har lidt snakket om det. Hvad synes du om det? Det er jo meget sådan... Ja, det talte vi måske også lidt før. Lad os lige elefanten i rummet. For os to, der er det lang tid siden, vi har siddet her. Ja, for os to, der er det været 2 uger siden, så vi har glemt alt. Det er super underligt, men jeg kan godt huske, hvad du hedder, og jeg kan godt genkende dig. Det var heldig nok, det er heldig nok. Altså, man må også sige, jeg skriver på mig mere med dig, end jeg skriver med min familiepose, så det kan ikke, altså, det kan ikke være anderledes. Nej, det er rigtigt, det er rigtigt. Ja, men det bliver spændende. Vi har jo smugkigget en lille smule, vi er vel... Jeg har været i gang med at smugkigge, det har vi, fordi vi skal jo se på, hvordan stillingerne de endt. Og altså, nøj, hvor er vi gode, mand. Ja, der er noget af det, der er ret godt, faktisk. Ja, det synes jeg faktisk. Ja. Men altså, jeg synes, at vi skal tage en lille, altså, det er kun os i dag, og det håber jeg, I kan leve med. Vi hiver ikke lige folk ind til at snakke om, hvordan de synes, deres sæson er gået. Det kunne man jo gøre, men nej. Jeg synes, vi har haft gode gæster i år, jeg håber, at I, eller til den her sæson, jeg håber, at folk synes, at det har været mega fedt, og at det er i hvert fald noget, vi regner med at fortsætte med. Så, ja da, og... Og nu kom jeg lige i tanke om, at det her egentlig også den sidste episode for den her sæson, så holder vi en lille break, eller hvad? Ja, vi har jo lige nogle relegation-kampe, det kan være, vi kigger tilbage på. Måske, måske ikke. Ja, det kommer det lige an på... Ja, det tror jeg faktisk ikke, vi har gjort sådan... Jo, måske kommer den her Once to Watch podcast i næste uge. Det kunne det godt. Ja, det er rigtigt. Og vi snakker om dem. Men ja, det er den tid, den glæde, altså i hvert fald... Det er vi ikke klar. Vi er ikke forberedt noget som helst. I kan høre, hvor forberedt det er. Ja. Vi skal altid starte med at waffle lidt. Sådan er det. Ja, vi skal altid starte med at waffle. Vi kører bare, du ved. 3, 2, 1. Velkommen til. Velkommen til. Og så siger vi bare et eller andet. Det er fedt. Så begynder vi bare sådan, tilbage til, hvad vi snakkede om inden. Nå, hvad ved du, pose? Det var også det. Vi skal snakke om et tweet, du lod ud i dag, pose. Vi skal også snakke om relegation, og det er alt, hvad vi har på programmet. Jeg tænker, at det er en god halvanden Teams podcast, altså hvordan er det gået i tabellerne, havde vi predicted ret godt, hvem havde vi såret på, det skal nok blive pissefedt. Ja, lad os nu se, en time, halvanden time, 20 minutter, lad os nu se, hvor hurtigt vi kører igennem. 20 minutter, altså det her er det mere speedrun af en anden verden. Hvis vi bare kørte, du ved, helt nordisk, du ved, det er fint nok, ja, jo, det er godt nok. Den er ikke gået så ringe endda. Ja. Så kunne vi godt gøre det på 20 minutter, tror jeg. Ja, det kunne vi nok godt. Nej, ja, det går ikke. Det går slet ikke. Vi skal også give noget god content til jer. Altså, husk at støtte os på tier, hvis I kunne have lyst til det, og råd til det. Det koster et valgfrit beløb per episode, vi lægger ud. 5 kroner er det her 5. Nej, det er et G. Jeg kan ikke finde ud af. Man kan ja, 5 kroner er lige så fint. Det for 5 kroner opad, det kan sådan. Ja, op til 50 kroner, ja, men det er crazy. Ja. Vi har nogle få, der gør det med 50 kroner. Jeg har sagt til dem, det skal de ikke, men ja, det gør de alligevel. Crazy. Skud, det er kæmpe fedt. Skal vi... Ja. Det har jeg ikke snakket med dig om, Pusse. Mm-mm. Altså, vi har jo lagt lidt TikToks op. Ja. Og jeg ved ikke, om vi skal reklamere for, at vi måske skulle have en til fast at lave vores TikToks, så vi ikke gør det. Ja, det ville være meget rart, og man kan... Altså... Man kan nok også få en lille smule for det, hvis det er... Ja, at vi vil gerne smide en bombe ud, hvor vi siger, jamen hvis I synes, at det kunne være sjovt, og I alligevel høre podcasten, og så lige lave nogle 30 sekunders klip, 2-3 klip fra podcast ud, som vi kan lægge på TikTok, så vil det være sindssygt fedt. Altså, og vi giver en lille mønt for det. Nu har vi nogle mega dejlige tier støtter, og de penge skal selvfølgelig gå til podcasten, og vi kan gøre den produktion bedre og få nogle flere visninger, og det kan vi forhåbentlig igennem TikTok. Ja. Yeah. Det vil være rigtig fedt. Jeg tænker, du ret, at det er nødt til at være nogen, der lytter til podcast i forvejen, så man... Ja, det er bedst, altså. Ja, det er det. Og det er ikke, fordi vi forventer sådan noget fuldstændig crazy kvalitet. Nej, det skal bare... ikke være sådan noget vanvittigt edited. Det er bare et klip. Altså, bare et par klips på podcast. Det er jo det, Ja, og vi... Det går op, og så skal det selvfølgelig være i TikTok-format. Jeg skulle lige sige, at vi er nogle søde chefer. Vi kan også godt være lidt kredsende. Det er især dig. Ja, vi er kredsende chefer. Det må vi indrømme på. Så måske lige... Altså, det handler om at aflevere til tiden. Ja. Vi er lidt folkeskolelærerne der, eller gymnasielærerne. Ja, fuldstændig. Du skal aflevere til tiden, og så lang tid du gør det, så må det være så skide dårligt, som du har lyst til. Ja, så må man være vågen hele natten. Ja, lige præcis. Ja. Nej, men hvis der er nogen, der har lyst, så skriv til Pose i DM overalt. Pose er tilbaring overalt. Jeg er over det hele. Jeg har ikke Instagram. Det kan I godt, hvis I kan finde mig, men det er værd med det.
Jeg synes, I skal prøve Instagram, faktisk. Yes, Det kunne vi være lidt skal sjovt. prøve Insta. Skal vi hoppe videre? Jeg synes, det var en god note, at I får med tidligt. Vi skal selvfølgelig også lige takke vores sponsor Powerstats, som har været igennem med os side om side hele sæsonen igennem brug. Så det var og ret Powerstats lækkert. Er bare en mega fed hjemmeside. Altså. Ja, den har vi virkelig brugt meget, faktisk. Også bare generelt, altså Kickstats, og de har rating 2.0 og sådan noget. De har bare nogle fede features derinde, som de kan ikke give. Helt vildt. Historisk stats og sådan noget. Men ja, og jeg kørte vi for hurtigt over det med Tia. Vi er i hvert fald pisseglade for Tia, altså støtterne. Ja, vi er helt pisseglade. Så, og vi har jo en Discord, vi smider podcasten op i før, det gør vi altid. Hvis vi kan finde på andre ting at give til Tia'erne, så gør vi det nogle gange. Vi vil gerne lave lidt ekstra content, der er ikke sket så meget, men det skal vi sige, håber på det i hvert fald. Den her, i dag er det fredag aften, den 15. Klokken 7:30. Så jeg har ikke rigtig mulighed for at lægge den op før tid. Så det er faktisk første gang problematisk. Ever inden på Tia-discorden, at den ikke er lagt ud sådan 3-4-5 dage før. Så nogle gange, så ellers så skal vi bare gøre sådan så, at vi skubber den her nu, det vil være åndssvagt. Det gør vi ikke. Den kommer det ud, gør vi ikke. Nej, glem det. Hvis vi skulle gøre noget, så skal vi lægge det ud, så snart du overhovedet har den. Altså, og så vente et par timer med at lægge den ud rigtigt. Jamen, så. Det tager bare mange timer. Og, jeg ser på det. Jeg ser det så godt fuldt. Eller så må vi lige lave en highlights video af vores af mine face it games, jeg skal til at spille bagefter. Det må være sådan noget. Lad os hoppe til det, Bruse. Jeg putter tweet op, fordi det er der, vi starter. Vi starter lidt good old fashioned. Hvad er der sket på Twitter? Og i dag er der sket lidt på Twitter, fordi Bruse, han har snakket om at betale licens til for eksempel 4. divhold. Du sagde meget specifikt 4. divhold, men det er jo vel generelt power league hold. Og det er rigtigt, man får sådan lidt nostalgisk feeling her, hvor vi kigger på tweets, ikke? Det er sådan et format, vi kigger lidt væk fra, men det var bare noget, vi gjorde så tit, men jeg synes også, der skete så meget på Twitter engang. Og lige jeg PC, synes, Twitter er blevet så dødt. Altså, jeg er ikke så interesseret i Twitter lige pt. Jeg synes sådan nogle der, nu er det ikke, fordi jeg skal rose mig selv, men jeg synes sådan nogle topics der, dem ser man ikke mange af mere. Nej, ikke lige pc i hvert fald. Nej. Det kan være, folk begynder på det nu, når vi har sagt det højt. Ja. Men måske du vil læse op, hvad der står til dem, der ikke lige kigger ned. Jeg lige læse her, at en ork betaler licens for et fjerdivhold, giver i mange tilfælde ingen økonomisk mening. Måske derfor mange orks har det svært. Er orken nyopstartet, eller ikke har andet at byde på, så vil jeg sige, at det er fair. Jeg betalte fjerdivlicens i starten af samme grund, da jeg var ny. Jeg siger det samme i flere tilfælde. Kan gøre sig gældende for tredjedivhold, som og får man aldrig de penge tilbage, eller meget sjældent. For mange DM's med urealistiske krav til en ork, uanset hvilke kaliber spillere, der ansøger, og bliver en smule træt efter. Okay, så lad mig høre dit take, mate. Ja, jeg har skrevet lidt også. Jeg vil gerne lige finde det frem, bare for at have den med. Hvem var det, der skrev, jeg endte med at svare på? Fordi jeg synes, han skulle have lidt kærlighed. Han kunne have lidt skrevet noget godt her, og jeg skrev videre her, at jeg synes, at man som spiller, der glemmer man lidt det der med, at du faktisk ikke rigtig noget værd. Det er jo orken, der er noget værd. Du opsøger orken, så det er mærkeligt, at du har krav tit. Altså, hvordan ville det være for en arbejdsplads, hvis jeg skrev til Nesu, Nesu, jeg vil rigtig gerne arbejde for jer, men jeg skal have 800 timer, ellers kan det altså ikke lade sig gøre. Det er jo sygt underligt. Ja, det er rigtigt. Og jeg har det sådan, som Kralis selv siger, at en gang kunne man bare ikke se ud over sin egen næsetip, og så tror jeg, at mange spillere har det problem, at så er det sådan, at vi skal have det her, det her, det her, vi vil have trøjer og sådan noget, men man glemmer bare at snakke om, hvad kan man bidrage med? Altså, det er det handler om, når du søger til en ork, det er, prøv at nu skal vi nu høre, hvad vi er for nogle typer, hvad vi kan komme med, fordi altså, lige meget hvilken organisation det er, så de er mega ligeglade med resultaterne i sidste ende, medmindre I er rigtig, rigtig gode. Altså, et midt- og tredjedivhold kan ikke forvente noget som helst, hvis du spørger mig. Det burde de ikke. Altså, og så kan det være, at der er nogle orkster, der, fordi de har måske raft om dem, eller de anden grund har noget interessant, f.eks. en stor Twitch-streamer eller andet iblandt, så kunne man snakke om, at når vi vil gerne give jer det her, men altså, og for TS-server og en CS-server lagt til rådighed er meget i sig selv, synes jeg. Ja, der var rigtig mange gode pointer. Jeg synes, tusind tak. Din var også. Men der var mange andre gode også. Jeg synes personligt, at vi som, hvis man skal sætte os sammen
os der laver orks, at med til at, at spænde ben for sig selv ved, at, at man vælger at matche de her, synes jeg nogle gange, lidt, lidt latterlige høje krav, som spillerne har. Ja. Så ja, vælger ja, ja. De andre orks, okay, jeg er nødt til at matche dem. Jeg, så er jeg også nødt til at matche dem, så det er som om, man har kørt sig selv ind i ind i hjørnen, du ved. Altså, det er som om, at det hele, det, det er skaleret, eller det, det er kommet til et punkt, hvor jeg synes sgu, det er sådan lidt skørt. Altså, men... Og så, og så, er der, så er der nogen, der, der skrev også, jeg kan ikke huske, hvem det var, det er også lige meget, hvem det var, det er jo garanteret ikke sagt præcis sådan, men noget i stil henad, at hvis ikke at du har råd til at have en ork, så skal du ikke have en, eller agtigt, du ved. Altså, som om, ja. At det bare er en del af gamet, og, og, men jeg tænker bare, fordi noget er en del af gamet, betyder det ikke, at... Men det er måske også lidt en OKC-ting med, at vi gør ikke bare det, alle andre gør, ja. Du ved. Altså, det er også nødt nød til at give mening, og... Hvis jeg må sige noget, så synes jeg, at Vambos take var fedt. Du behøver ikke finde det nødvendigvis, men Vambo var meget ærlig. Han skrev bare, jeg gav dem alt, og det var egentlig bare, fordi jeg havde lyst. Og jeg er sådan, jamen hvis det er sådan, jeg vil sige mere direkte, hvis orken ikke gider betale spot. Okay, så var der den der anden også. Okay, men han skrev, at jeg betalte alt, og det var bare, fordi jeg havde lyst. Det er også... Det er også fair, jeg siger ikke, at det er forkert, dem, der har lyst til det. Altså, og jeg tænker, som spiller kan du altid finde nogen, der bare gerne vil smide penge efter. Det, jeg ved ikke, man kan godt gøre det af sit gode hjerte, men jeg har da også sådan lidt, altså man skal sgu respektere penge også lidt. Det synes jeg sgu, man skal. Ja, altså. Helt sikkert. Altså, jeg ved også godt, at de spiller putter tid i til en vis grad, ikke også, men det er bare ikke penge værd. Altså, der er mange, der putter meget tid i CS. Altså. Hvis vi ser det sådan her, Broken. 1250 ja. Kroner for en licens. Ja, det jeg har lige regnet på det samme. Det kunne man vælge at lægge på licens. Ja. Man kunne vælge at lægge på det på for eksempel en, som der stod for at udvikle TikTok. Hold kæft, du kunne få en dygtig content creator på vores TikTok for 1250. Er du sindssygt, du kan få dem i lang tid. Du kan få en streamer, som der kunne streame en masse kampe. En halv sæson, måske en hel sæson. Hvis du vejer det op sådan, hvad kan jeg få for de penge her? Så er det virkelig dårligt givet, og jeg regner også lige på det. Med dårligt givet. Altså, man er også nødt til at tænke over, at en ork som Fluki for eksempel, der måske har tre hold, altså også tre hold per sæson, koster næsten 4.000 kroner. Kun altså, i licens, og så er der server og... I licens, ja. Lands, altså, hvis det er det, og altså... Det er jo urimeligt, at man synes, at en person, fordi nu orker jeg altså tit en, måske to personer, der bare lige har startet et hold op, Fluki så lidt at flere, de hver eneste... Ja, lige præcis. At det så hver eneste sæson skal lægge 4.000 af deres egen lomme kun på licens til spillere, som ikke giver noget tilbage igen. Altså, de fleste har ikke engang gidet at tage deres logo på Twitter. Altså, holdets logo på Twitter. Det er jo sådan lidt whack, altså. Ja, en del af spillerne giver jo ikke en fuck. Altså, og, nej, det gør og, de ikke. Altså. Og, det gør de ikke. Og lad mig lige sige, nu havde jeg UC Græs, som at der var med til at betale en stor del af deres licens selv. Jeg havde så det med, at hvis de blev til efter transfer, så fik man nogle af pengene tilbage. Det er også det er lige meget. Men var de mindre motiveret, at de skulle betale selv? Nej. Jeg kunne faktisk overhovedet ingen forskel mærke fra, om jeg havde betalt licensen, eller om de selv skulle betale. Det er jo ikke noget issue overhovedet. Og så vil jeg så sige, det er jo ikke... Altså, ja, det er en lang snak, men jeg bebrejder i hvert fald overhovedet ikke de orks, som at der vælger at gøre det. Jeg synes bare... Nej, altså man skal også tænke over tingene nogle gange, altså. Der er bare sådan, at det kan være, at det bedste hold, det er værd. Det kan være, det næstbedste hold, måske i nogle tilfælde også, at det er værd. Men når du kommer ned på det fjerde hold, hvor vi sidder og siger fjerde division, og de drenge er bare nogen, der rigtig gerne vil spille sammen og sådan noget. Altså, så er de simpelthen nødt til at spise kagen selv på en eller anden måde, og sådan selv lægge noget ud til det. Og jeg ser også det der med, jamen som ork, jeg havde nok... Personligt, hvis jeg styrede det her helt selv, så havde jeg lavet nogle aftaler, ligesom du sagde, at hvis I holder en sæson ud, så vil jeg give så meget til næste sæson, hvis I gør det her, hvis I ender sådan her, og sådan. Og så for det andet, så orks tager jo aldrig præmiepenge. Det gør vi i hvert fald overhovedet ikke. Ej, det er der godt nok mange, der gør. Men ja, så, ja det gør vi ikke. Nej, det gør vi ikke. Hvis man ikke tager præmiepenge, så er det sådan, jamen prøv at høre, I kan selv tjene penge. Altså, I kan selv tjene pengene hjem, og det dobbelte. Ja. Altså, er vi ikke enige om, at 3. divisions rykker op, det er 2.500 kroner, så du får det dobbelt igen af, hvad du har givet. Jo. Og vi som ork tager ikke nogen procent af det. Så hvis du er god nok, og hvis det, så vil du vel motiveret, at du vil blive motiveret det,
du vil ikke blive motiveret af, at vi har betalt licens for dig. Det er jo bare sådan en, det er bare sådan nice to have. Altså, du har glemt det dagen efter. Ja, Altså, det var spændende. helt Der var ærligt. mange, spændende ting, og hunden var, havde også... nu skal jeg huske på, at jeg ikke roaster ham, men han kommer også fra en sashi-baggrund, hvor man går helt i en anden grøft, og hunden skrev noget i stil med, at man skal se det som en investering i fremtiden, og håbe på, at man... Men jeg synes, på det her niveau, der gør Jamen, det sgu ikke den store for, altså... Og han er jo super... Altså, det er en god pointe i Sassi-tilfælde, i Liga-regi, og sådan første divisions-regi nok også, men så snart du kommer ned på 3. division, 4. division, så ikke for at være noget ondt mod spillerne, men det er jo ikke en investering, fordi du får ikke noget ud af, at den spiller bliver god. Nej, altså, det er i hvert fald meget lidt. Vi tjener absolut ingenting på, at Botman, han for eksempel gik hen og fik en fuldtidskontrakt ved hvad ved jeg, med Sonic. Altså, ingenting. Ja, nej. Andet end, så, at det er fedt at sige, at han er kommet fra UGC for det er lang fedt at sige tid. for os, men Ja, hvad giver det her credits? Absolut ingenting. Altså, ingenting. Nej, nej. Altså, hans selv, altså, ja, der er jo, ja. Så det er jo ikke en investering fra en lille orks side, som UGC. Altså, nu ved jeg godt, jeg er så heldig at få betalt mit licens, men til gengæld sidder jeg også frivilligt her og optager noget, der forhåbentlig også kan tjene en form for indtægt. Ja, altså, ja, det er det. Ja, det er jo det. Og... Det er det, men jeg synes bare, der er noget charmerende i, at samarbejdet går begge veje. Ja, helt sikkert. Og jeg synes bare, at hvis du som spiller synes, at du skal kunne, altså du skal kunne komme med noget som spiller, der gør, at du er penge værd, før du synes, at du skal spørge om penge. Specielt det der trøjer noget der. Altså, jeg synes, trøjer er så fedt. Selvfølgelig er det fedt. Men det er da ikke noget, du skal have gratis. Nej. Nærmest lige meget hvem. Nej. Altså, det må jeg bare indrømme. Ja, altså vi har tilbudt det til indkøbspris, altså så billigt vi overhovedet kunne gøre det. Ja, så billigt vi kunne gøre det. Og så må man jo selv, om man, det er noget, man har lyst til at lege. Men ja, der vil altid være orks, der giver mere. Altså, ja. Det ved der, og det er også det, jeg altid har sagt til andre, der gerne vil komme ind i UGC. Jeg tror, Broken Die, dit hold, vil også kunne finde en ork, der giver mere. Altså sådan penge-ting. Men jeg synes jo også, at så er der andre ting, og jeg tror ikke rigtig på sådan at sælge mig selv. Jeg har det sådan, enten så har du lyst til at være her, eller så har du ikke. Jeg har ikke lyst til at skulle overtale nogen. Jeg har det sådan, hvis der er nogen, der ikke gider at spille, altså hvis der er nogen, der spørger UGC, nærmest primært for at få betalt licensen, så har jeg heller ikke lyst til at have jer med, uanset. Altså, nej, så find noget andet. Altså, så har du ikke noget at give, altså så giver de der jo ikke noget tilbage, nej, overhovedet. Så er de pisse ligeglade med orken, ja. Ja, og det er jo lige præcis det, altså, det er generelt problem, men altså, vi er også afvist hold, fordi at de ikke er altså interesseret i det fællesskab, som vi prøver på at bygge op, ja, og noget af det, vi går op i. Hvis man bare sidder og putter for sig selv, det giver ikke en skid. Altså, ja, det gør det giver ikke. Jeg synes, det er fedt, at man på UGC Teamspeaken kan komme og snakke, og der er nærmest altid nogen at snakke med. Det er sådan lille hyggeligt. Ja. Altså, det synes jeg sgu, det er fedt. Hvad var det er der mange andre orks, der også har. Altså, det er jo ikke, fordi vi skal tale os meget bedre end alle mulige andre, men vi er et brand på en eller anden måde, og man skal kunne tabe ind i vores univers, og ellers så er det ikke sjovt for os at være. Vi har heller ikke lyst til at have de der typer, der bare spiller for at spille igen. Altså, de skal kunne lave et sjovt opslag. Det var det, Slukket var gode til. Det var derfor, Slukket kom ind. Altså. Ja. Ja, det er det jo. Man er jo fri til at gøre det, hvordan man har lyst med. Jeg tænker sådan lidt på en lang bane, sådan UGC's longevity, altså det skulle kunne holde længe, så er man også nødt til at være lidt... Man er nødt til at være lidt hård. Ja, og det... Ja. Så, men det er min holdning lige nu. Aha. Det kan også være om et år, så er jeg sådan, prøv at fjerde de hold, skal bare have alt. Men, jeg tvivler nu. Men det er sådan, jeg har det lige nu, i hvert fald. Så, men det er altså pis fedt. Der er alle mulige takes. Folk, der er enige, folk, der er uenige, folk, der er i midten. Jeg synes, det er mega fedt. Og jeg synes ikke, der er noget, der er mere rigtigt end andet. Det er bare... Ej, selvfølgelig ikke. Ja. Altså, hvis du som ork har ressourcerne til det og gerne vil det, så altså, det er det det, du gør. Og så, ja, så gør er det, det jo... Jeg ved, det er nemmere, hvis man nu som Flugi havde mange penge og kunne betale løn til sin spiller, så er det nemmere, så er det nok bedre hold at komme til Flugi end til UGC. Altså, det er vel bare, det er jo sådan, det skal fungere. Altså. Ja, det er klart. Altså, så må det være. Sådan må det være. Skal vi hoppe ind til næste segmentpose? Ja, lad os gøre det. Så det var en god omgang waffle, men jeg håber, at 20 folk... 20 minutter, tid flyver. Ja, tid flyver. Vi skal gerne køre det her på en lille time. Ja. Vi har ikke fået så meget med. Vi har ikke haft vores, hvad kalder man det? Vi har ikke haft vores almindelige liga, hvor vi sådan for eksempel går igennem og siger, hvordan er det nu? Match of the week-agtigt. Det her, det er den her, lad os forudsige det.
Så vi har ikke været så gode til at opdatere folk, hvordan det er gået i liga-regi. Det har I lidt selv skulle følge med i. Men nu er vi her. Det er faktisk også, det er lige for, det er også spændende for os, det her. Det er lige for, det er også spændende. Det vil jeg faktisk sige, det var det lidt. Altså, da jeg kom herind først, det var sådan, what? Alligevel, altså, jeg anede ikke, det var gået så dårligt for nogen hold, og så godt for andre og sådan noget. Jeg tror, jeg siger lidt det, jeg siger hver gang med, at du skal prøve at gøre det fuld skærm. Jeg kan ikke huske, om det er, hvad det er. Ikke. Jo. Sådan der. Ja, det er rigtigt. Vi har fokuseret en del på interviews og sådan. Så men vi skal back to the roots nu. Back to the roots. Og vi skal have et til Tietja, som er en kæmpe legende her, der lige har været med til at lave det ark her. Altså, du skriver til ham, og så kommer han bare ind til os og hjælper os med at få styr på alt det her. Så tremandskyvede vi lige Excel, og så fik vi lige gjort det der. Så nu har vi et slutresultat, og hvordan det hele er gået og sådan noget, og jeg må sige, at overordnet set har vi jo set det, og vi er rimelig tilfredse, er vi ikke det, Bosse? Jo, det vil jeg altså sige. Nu vil vi se, hvem der har vundet flest. Altså, kører du lille papirregnskab eller sådan noget, så vi kan se, hvem vinder hvilken division? Ja, det kan du tro. Kan du lige hurtigt forklare til dem, der kigger på det der, det giver mening? Ja. For dem, der kigger med, så har vi nu et stort sheets-dokument, hvor der står, hvad jeg har prediktet, inden sæsonen gik i gang. Hvad Bruce har prediktet, og hvad stillingen endte med at blive til slut. Nede i bunden har jeg så lavet en samlet, som er forskellen på, hvor vi har sat et hold, og hvor de endte. For eksempel, at Masonic, dem har jeg sat på en 2'er, og Masonic endte på en 4. plads. Jamen, så er det 2 fra. Så derfor har vi en difference, den har vi lagt sammen, og jo tættere på 0, jo bedre. Det er lidt ligesom golf, der. Ja. Præcis. Det var en god forklaring. Tak. Så skal vi ikke bare gå i gang med det? Altså, jeg tænker, vi skal mest snakke om dem, der overrasker os. Det kan være, at vi hopper lidt frem og tilbage mellem sider en gang imellem, men jeg synes, at det her, det er, hvad I får lov til at se umiddelbart. Ja. Hvis vi går hurtigt igennem, så Sassi Academy, vores begge etter, den var rimelig klar hjemme, vil jeg sige. Ja. I godt. Ikke for meget at snakke om dem, vanvittigt hold. Men sådan ikke blev desværre ikke 2'er, det gjorde Kronjylland, og det er lidt en stor overraskelse. Ja, det er en kæmpe overraskelse. Kan du stå til højre, så kan du se lineet på Kronjylland. Men det var de der gutter, der, sådan, der har spillet vel, sammen i... Gør det ikke det? Jo, det gør vi. Jeg ved ikke, om det er sæsonen derude stadigvæk. Jeg ved ikke, om det er sæsonen derude stadigvæk. Men ja, nogle gutter, der har spillet sammen længe, og det er, sgu, det er mega godt gået af dem, altså. Ja, virkelig godt gået af dem. Og vi havde jo set med Sonic begge to, men Kronjylland, altså jeg havde prediktet dem 4, så det var okay højt, du havde prediktet dem 6, og lidt mere kritisk. Men altså, en anden plads og en relegation-kamp om liga-placering, altså liga, det må de være mere end tilfreds med i Kronjylland. Altså. Ja, det er helt vildt. Lad os lige se relegation her, jeg tror, de får det lidt svært. Men ja. Det er faktisk stadigvæk Grumpy Mug Avo, ja, det er godt nok det er et navn, Emilio G.J.'s of Faith. Ja, det er nogenlunde samme. Ja. Det er samme line-up, sindssygt. Ja. Hvad er det gode sæson af dem? Esbjørn, har det Omega for en tredje plads, og du havde dem på en fjerde plads, jeg havde på femte plads, så det gør okay. Team Botman. Det er Botman-effekten, og han har været vanvittig den her sæson, så skud til ham. Ja. Per desværre valgt at gå fra dem, men altså et vildt hold, og jeg tror også, at de ligger deroppe næste sæson. Altså, det har sgu vist, at de er virkelig dygtige. Ja, helt sikkert. Det var de også sidste sæson. Ja, det var dem, vi overhovedet ikke kendte, hvis man var, men de spiller sgu god CS. Ja, lige præcis. Og nu kender vi dem lidt mere, men de spiller stadig rigtig god CS. Det har ikke ændret sig. Det har ikke ændret sig. Lad os se på Masonic, der får en fjerdeplads. Lidt skuffende for dem, vil jeg tro. Vi har bygget dem som en anden plads, så ja. Ikke tilbage i liga-regi nu. Og næste sæson kan man glæde sig til 2 Masonic-hold i første division. Det er rigtigt. Nu prøver jeg lige at se, om jeg kan åbne den her. Åh ja, det er det. Ja, det er det kedelige med Sonic Hold mod det spændende. Jeg tror stadig, det er kedelige med Sonic Hold vinder. Men, ja, desværre. Jeg håber det. Hvad kan man sige ellers? Altså, I kan selvfølgelig ikke se, hvor mange point de har fået, og det tager vi heller ikke højde for, hvor tæt det egentlig har været. Jeg ved godt, der er mange steder, hvor det er virkelig tæt indbyrdes, så man kan måske også diskutere en dag, om 10 hold virkelig er nok til at lave en spændende sæson ud af. Altså, mange hold ligger virkelig tæt, og, hvor et nedrykning og oprykningsspillet stort set altså, er der 6 point fra hinanden eller sådan noget? Det er helt vildt. Ja, det... Hvad tænker du, der skulle være 12 hold, eller hvad? Jeg kunne godt se 12 hold. Det kunne jeg altså godt. Ja. Men det kræver også, at der holder nok til det. Så jeg kan godt se, hvorfor han ikke gør det, Lukas. Men jeg synes bare, at man... Der er intet, der adskiller de hold her. Altså, nogle gange. Det er lidt ked af. Jeg synes, det er ærgerligt, at når der er så få point imellem, altså... Ja. Hvor, altså... Hvor gode er holdene så? Altså, ja... Det er rigtigt. Ja. Jeg ved, hvad du mener.
Tusind tak. det kan jeg få det meget i dag. Flukke Esport, lad os gå videre til dem. Og de får en 5. plads, det kan man vel være veldig tilfreds med. Du havde dem på en 3. plads, jeg havde dem på en 6. plads, lige i midten. Ja, det er vel også... jeg det synes, kan de også være det. Jeg synes, ja. Jeg synes også, de skal være okay tilfreds. Det tror jeg også, de er. Ja. Så har vi et Falcons. Falcons, som jeg havde på en 9. plads, det havde du også. Så overrasker positivt. Og jeg kan ikke helt se, om det er dem, der overrasker meget positivt, eller om det er de hold, der kommer til at ligge ned i bunden her, der virkelig er skuffet os. Det er det nok mest, når man kigger på performance, eller når man kigger på, hvad vi projektede lige om lidt. Men... ja, det er rigtigt, men... ja, jeg ved ikke, hvad det var med det her Falcons lineup her. Det så bare ikke sådan super godt ud, men... nej, men det har det vist sig at være. Ja. Yeah. Altså, eller de er i hvert fald, de er i hvert fald formået at hive sig op af den her nedrykningsspiller. Jeg synes, at de... det er lavet til, at de spillede gode CS også. Altså, det gør man for, at man bliver i første div. Altså, der er ikke nogen tvivl om det. Men det er jo ikke til, at det kan være, at de havde langt højere forventninger til sig selv. Vi ja, får lige lidt til at vi får lidt til at som de skal være glade for at have ramt over vores prediction, men ja, det er jo svært at sige, hvad... det er svært at sige, hvad de kommer fra, hvad de har snakket om. Altså, vi har nogle forventninger til de hold ud fra, hvad vi ved. Og vi ved jo kun meget begrænsede ting. Specielt om et hold, som de har Falcons-gutter. Altså, det ved vi sgu ikke om. Nej, det bliver lidt bedre sæson for sæson, men ja. Det bliver lidt bedre, ja. Seher har formået at komme i nedrykningsspillet på en 7. plads, men væsentligt bedre, end hvad vi troede på en 10. plads. Og jeg synes egentlig, at Seher har løftet sig fra de sidste par hold, de har haft de sidste sæsoner, som virkelig har set sort ud til sider. Så tror jeg på, at dem her, altså Seher kommer til at blive op højst sandsynligt, hvis de vinder deres kamp selvfølgelig, men det tror jeg, de gør, og tager en sæson mere i første liv. Ja, det er nice med noget medvind fra Seher. Det, ja. Det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig fedt for dem. Det tror jeg også, de trænger lidt til. Ja. Sådan et evigt første divisions organisation, og de er, ja, men det er gået meget op og ned på det sidste. Ja. Lad os håbe, de kan etablere sig igen til at være her. Helt sikkert. Det næste hold er XI Nordcom, som ligger på en 8. plads. Vi har dem begge to som 7. plads, lige der omkring, hvor vi regnede med. Ja. Det er helt udmærket. Ja. Så har vi den største skuffelse for os at se i den her liga. Det er helt klart Magnitude, der får en 9. plads. Det var altså min 3'er pose. Min 3'er. Ja, du var på en 5. plads. Men vi predicted dem forkert sidste sæson. Der troede vi, de ville være dårlige. Så var de gode. Ja. Nu troede vi, de skulle være gode. Og nu er de dårlige. Ja. Det kan godt være, vi kører som faktisk. Det kan godt være, at vi skal tage noget af crediten for den. OKC kørsen. Ja, det er jo fuldstændig foldet, tror jeg. Det line-up der. Ja, det er også ret sikker på. Jeg er lidt skuffet over det. Altså, jeg synes, at det var på papiret så vanvittigt godt et hold. Og så altså, spændende et hold. Altså, et hold, man godt kan følge med i. Ja. Men det er tydeligvis overhovedet ikke fungeret. Ja, desværre. Det er pisse. Men det er helt klart også det, der ødelægger vores predictions her oppe i første division. Ja, helt ærligt. Ja, helt ærligt. Det er ikke okay. Nej. Sidst har vi en Flares, som får en 10. plads. Vi havde dem på en 8. plads, troede begge to lige, at de kunne overleve. Det lykkedes ikke. Og der er også lidt opløsning i gang på det hold, så spændende at se, hvad de gør næste sæson også. Ja, den der... første liv, den blev lidt dyr for os. Det er faktisk et af dem, jeg bedægte dårligst. Så vil jeg sige, 24 er faktisk stadigvæk okay. Det er okay. Jeg vil tro, at det, hvis vi skal regne sådan på det, at 20 er cirka average. Det er der, vi gerne vil ligge omkring. Så har vi i gennemsnit bedægtet hver hold omkring 2 positioner forkert. Ja, altså... men hvis man sådan historisk set kigger på, hvordan vi har klaret det, så tror jeg, det har været lidt dårligere engang. Ja. Det er meget godt. Ja. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde... der. Okay, ej, jeg skal lige prøve at se her. Prøv at, det er vores podcast, så nu gør vi bare det her. Vi gør det her live. Prøv at se her. Vi gør der. Det live. Prøv at lige gå ind på den der, for eksempel. Altså, der har vi virkelig... Det var sæson 23, og så kan du selv... hvis du kan finde ud af det, så kan du finde sæson 24 også. Så kan du se sådan, altså... 30, 26, 28 og sådan noget. 38, 28... Og der var sgu altså, lige så mange hold i det. Ja, kan du se? Hold altså, op, og vi var dårlige. Den var så okay, men du ved. Ja, ja, ja. Og prøv at vælge, så se, 36, 28. Ja. Og så prøv at vælge 24, den var også gal. Altså, jeg tror... 24, er det den her eller hvad? Nej, det er det ikke. Jeg tror, skal du ikke trykke på den her predictions, den der er? Og så vælge... Nå. Okay. Det kan jeg ikke. Men fint nok, lad os bare gå tilbage så. Men så... det var... er det ikke den der? Nej, det er ikke den. Det er den, du lige har kigget på. Nå, men det var også... hvordan fanden kommer jeg tilbage igen her? Hjælp! Hjælp! Jeg er strandet! jeg tror, vi skal... ja. Vi har været dårligere engang.
Jeg er kommet tilbage. Og jeg vinder den her pose, så du kan lige skrive et 1. Et tal ud for broken. Jeg skriver et ved 0. vejen. 0 ved pose. Ja. Lad os gå videre. Vi har jo ikke hele dagen til det her. Altså, nej, det har vi ikke. Der er fredag aften. Ja, vi ser ikke smagt og sådan noget. Det er vi de typer. Lad os gå videre til den anden division A. En division, jeg er jo gået meget op i, fordi jeg spiller der selv. Den har vi været gode til projektet, Bruce. Det kan vi lige så godt starte sådan. Det er altså, faktisk gået rigtig godt. Ja. Det er gået rigtig, rigtig godt. Men sådan ikke Academy får førstepladsen, den havde vi set komme. Og et vanvittigt godt hold. Det er vanvittigt gode CS, det er fuldt fortjent. Der var ikke så meget at gøre der, vel? Altså bare, de hørte ikke hjemme i anden liv. Altså. Det synes jeg ikke, de gjorde. Der er største trussel den her sæson, Hyperion. Lige ved at smide, eller lige ved at tage en kamp til os. Den smider vi godt nok hårdt, men... De åndede med sådan ikke i nakken hele sæsonen og gjort virkelig toppen spændende. Vi havde troet, de var, ville blive tredjepladsen. De fik en anden plads. Det synes jeg egentlig også... Altså, egentlig, de fortjener mange udskiftninger, men de har været dedikeret. Det gik rigtig godt, men de var lige ved, at de... Altså, de falder lidt fra i slutningen af sæsonen, den sidste uge her. Specielt, hvor de virkelig bliver for smækket med Sonic. Altså, ærgerligt for dem. Ja, helt... Esport Harlem Rebels, de får en tredjeplads. Og det må jeg med at sige til hende, at det var også der, jeg har regnet med, at de ville ligge omkring. Jeg synes, det er godt. Ja, det er det også, uden tvivl. Fedt. Jeg går lidt hurtigere over dem, men altså, jeg tænker... Det er fint. Ved du hvad? Luxeas predicted er kraftigt med Norge. Ja, det gjorde du godt nok. Lad os gå til Flares først. Ja, Flares kommer på på fjerdepladsen. Vi har predicted dem 6 af begge to. Nu siger jeg det, fordi jeg ved det. Jeg har ikke vidst det med de andre ligaer, men de ligger 3 point over, og så Fuse. Det var været virkelig tæt. Men de slutter sæsonen super godt af for en fjerdeplads. Jeg synes egentlig også, at de må godt ligge der for min skyld. Det er fortjent. Ja, uden tvivl. Super godt hold, og vi var ikke langt fra. Vi var tæt på ham. Ja. Hvis vi kigger på vores femtepladsen, så blev det os. Okay, se mig. Ja. Og så skal vi i gang med Waffle nu. En god sæson, synes jeg. Jeg havde også en enkelt plads højere. Altså, jeg synes, at hvis der er nogen, der skulle tro på os, så var det også. Det var det, jeg sagde også i sæsonen, og jeg synes, eller i podcasten sidst, da vi predicted. Og jeg synes, vi viste, at det er der, vi ligger. Altså, vi skal ligge her, og vi skal være i anden liv næste sæson også. Det fortjener vi også. Skud til Nicky B, som har været, altså, som har bumpet folk for os. Det har været vanvittigt fedt. Ja, klarer det virkelig godt. Jeg har været så tilfreds med de drenge her gennem hele sæsonen, og jeg har hygget mig. Jeg vil, altså, nogen synes ikke, jeg spiller nok, og jeg har godt mærke til, at... Hvad hedder han? Nyrup, eller hvad han hedder. Han var lige ude med riven på Twitch, for eksempel, og sige, at han aldrig set mig skyde over 10 og sådan noget. Og jeg kan respektere det. Jeg kan respektere det. Altså, jeg er average og 12 kills. Det vil jeg gerne lige have. Kom nu, bro. Vi skår ned. Altså, og så kan jeg godt respektere, at det var ikke lige... Det har ikke været min sæson. Altså, jeg blev afdæmmet af mange, men altså... Kan du prøve at sætte lidt over på forskellen på tredje og anden div? Altså... Altså, jeg tror, at jeg synes... At anden div ser man ikke så meget russer CS, sådan ren, altså folk der bare smider hjernen og løber. Der er lige nogle få hold, Luxea, ikke sige her i blandt, som bare smider hovedet og løber ud efter dig. Og prøver på at vinde på aim, og Luxea kan lykkes med det tit. Jeg synes ikke, at XI har det bedste aim til det, men du ved, det så man mere af i tredje div. Jeg synes folk er mere struktureret nu, og så har alle hold bare nogle spillere, man skal være fucking mange for. Ja. Alle hold har nogle spillere, hvor man er sådan... Okay, ham kan smadre os, hvis han har dagen. Altså, Hyperion har flere af dem. Morski, Damsi. Esport har det, har Elund, synes jeg vanvittig. Flares startede med at have Martin, synes jeg også sindssyg. Er det ikke Tech, der kom ind i stedet for os? Også mega god. Jo, han er så ude igen, men ja. Ja, så generelt, så har hvert hold bare nogle spillere, man i en individuel ofte taber til. Ja, det vil faktisk sige en rigtig god pointe, at de andre, der har stort set alle holdene, en eller anden spiller, og bare tænker, okay, han er maskinen. Ja, og det synes jeg ikke på samme måde, man kan sige i tredje div. Der har man sådan, okay, det er et udmærket lineup, og det er også et godt lineup. Men her i anden div, der er det som om, okay, de har bare en stjerne på alle holdene, stort set. Ja, lige altså, præcis. Og det er også derfor, de hold, der rykker ned, synes jeg, fordi at de ikke har stjernen. De har måske en fin basal CS, og den kan nå langt til en vis grad, men så snart du møder folk, der bare kan outdate aim dig, så er du jo ude af skide. Ja. Og det kan jeg da også godt mærke, at de, mod med Sonic for eksempel, det er et hold, der også bare aimer bedre end os, og det gør bare kampen så svær at vinde. Altså.
Ja, helt vildt, altså. Så men generelt, ja, jeg synes, at det har været sjovt. Jeg har ikke antisocialet overhovedet udover et enkelt game. Så jeg har ikke synes, jeg skulle gå mere op i det. Det har jeg egentlig ikke gjort. Men det er klart, at man skal forstå CS på et okay højt niveau, når man spiller alt liv. Ja. Eller så skal man bare prægge 5-6 gange i ugen. Ej, ikke det kan for at tage man noget for. Ikke for at tage noget for Hyperion. De skulle, ej, de er så søde, og de fortjener banes alt det. Og jeg tror godt, de kan tage det. Det må jeg indrømme. Jeg synes, lige for at dække den hurtigt, jeg er ret sikker på, at de lytter og siger Hyperion gutter der. Ja, det tror jeg også, de gør. Har du noget, du gerne vil sige til Keller? Ellers så siger jeg noget. Jeg ved ikke, hvad jeg har noget at sige. Jeg synes, at Keller er en dejlig dreng. Jeg synes, at vi var tæt på at slå dem, og jeg synes, at de fortjener at være der, hvor de gør. Vil du trække din kommentar med modvind på cykelstien tilbage? Nej. Men han blev jo en hel sæson. Han blev en hel sæson, men stadigvæk, men når de havde modvind på cykelstien, så blev der lavet ændringer. Så gik det galt. Altså, at det er så kæden, de skifter i stedet for ham, der cykler. Det kan jeg jo ikke. Det er sgu da genialt. Det kan jeg jo ikke stå ansvar for. Altså, de har ikke oplevet så meget modvind, Hyperion. Det har de jo ikke, så... Nej, jeg ved det ikke. Det ved jeg ikke. Altså i hvert fald ikke resultat-wise, men det virker som, der har været lidt med kæden og ja, dækket og punkteret en gang imellem. Men de har været pisse. De har bare et hurtigt pit-team, der det bare har de skal cykle lynhurtigt. Altså. Ja. Men prøv at høre, jeg synes, Keller har været en champ til at håndtere det lidt meme noget her. Ja, jeg synes, det er det så fedt at se, at man kan tage ting med glint i øjet og ikke blive fornærmet. Altså helt ærligt, det her det er for sjovt, når vi siger nogle ting. Lad være med at blive sure. Altså, jeg synes, de har taget det så sjovt. Altså. Jeg synes også, de har taget det sjovt, og de har kørt på den, og det kan jeg rigtig godt lide. Jeg tror, det er nogle drenge, der har det fedt. Ja. Jeg skal jo ikke sidde og svine dem over, at de har tid til at spille computer, og jeg ikke har. Nej. Jeg er bare pisse træt af, at det ikke er mig. Altså, jeg har tid til det. Altså, respekt til de drenge, jeg synes, de er sjove, og det er dejligt at spille mod dem, så jeg kan ikke sige, lad os lige lukke den med. Okay. Hvordan tror du sådan hold som Hyperion kommer til at klare sig i... Ja, vi ved faktisk ikke, om de rykker op endnu. Vi kan kigge på relegation, så kan vi se dem, om de kommer til at vinde den. Ja, relegation kamp bliver hård, så jeg glæder mig lidt til at se, hvordan det kommer til at gå. Men, men jeg hæver på dem. Men nok klare det fint i første liv, tror du ikke det? Ja, selvfølgelig. De overlever i første liv, det tror jeg helt bestemt. Ja. Jeg skal videre, hvad var holdet efter? Det var Future Gaming. Et hold, man er sådan lidt i tvivl om, hvad man egentlig lige var. Jeg har predicted dem 1 fra, du har predicted 3 fra. Altså, det kan gå mange veje med sådan et old school hold, men de aimer sgu godt, og de spillede god fundamental CS. Det var sådan, altså, jeg blev hævet tilbage til 2016, da jeg spillede mod dem. Altså, jeg var sådan, okay, Astralis, let's go. Altså, det er helt sjovt at spille mod. Og nogle hold kan virkelig ikke slå det, andre hold kan godt. Og det jeg var bare glad for, at vi i hvert fald godt kunne. Så, ja, de overraskede vel lidt. Altså, de spillede da bedre, end lige sådan. Ja. Det synes jeg helt bestemt, at de gjorde. Men jeg... ja, jeg havde også lidt set dem være der, fordi de har været der længe, de gutter der, rutineret. XI kommer på en 7. plads, jeg havde dem på en 10. plads, du havde dem på en 8. plads, så jeg var noget fra, at du havde dem lidt tættere på. Jeg synes, de spiller til tider hovedløs CS, og ellers har jeg ikke noget at sige om dem. Jeg synes egentlig, de er okay gutter. Altså, de aimer jo fint, og jeg synes, at deres placering er fair. De har taget game mod os, som jeg ikke synes, de skulle have vundet, men de gør det jo, og jamen, respekt til de der. Dem. Ja, så det ved jeg ikke. Jeg synes, når man kigger på line-up, så tænker jeg, at de kan være ganske udmærket tilfreds. Altså, det synes jeg sgu. Altså, det synes jeg sådan set også, de kan, men altså, det ved jeg ikke, om de er. Jeg tror gerne, de vil have nået det der 6. plads. Det er vel det, de har jagtet. Ja, det er klart. Og det lykkes ikke. Nej. Luxia, jeg tror det er samme historie. Vi havde godt nok, jeg havde dem på en 5., du havde dem på en 4. plads. Vi var mere positive om dem, og det var nogle gutter, der... Jeg tænker ikke, de rører computeren mere, end jeg gør i hvert fald. De hygger, pokker, og... Ja, det jeg gik tror, ikke helt... Jeg lagde... En af grundene til, at jeg lagde Luxia højt, var fordi, at her der havde de Page med. Og altså, Page er lidt en... Hvad skal man sige? Jeg vil sige, lidt en kontroversiel karakter, men det ved jeg ikke, om han nødvendigvis er, men han har lidt et ry, men jeg synes sådan, hvis man skal kigge på ham bare skillwise på serveren, så synes jeg, han er enormt dygtig, og han fragger fucking godt. Og Page
på det hold der, bare sådan, hvis man skulle kigge på raw skill, så ville han få dem altså sindssygt højt op. Så jeg tror også, det er en af grundene til, at jeg placerede Luxea der, hvor jeg placerede dem, hvis jeg lige skal forsvare mig selv lidt. Men det her, det jeg så har snakket om på min streamer, så det er ikke nogen hemmelighed med, at jeg tænker også samtidig, at hvis ikke man kan se, at der er nogle personlighedsclashes på det her lineup, så skal man... Altså, måske lige tænke sådan en ekstra gang om, inden man siger ja til noget. Altså, fordi, og nu ja. Er det ikke, altså, ja, ja. Der er nogle personer her på det lineup her, der kan være, der kan fylde lidt. Ja. Page er måske Page også blandt. En af dem, der kan fylde lidt. Jo, han moden, også. Moden på cykelstien. Ja. Der er flere her, der har... Og Arving har også... jeg ved faktisk ikke med Arving så godt, men det slår mig bare som værende nogle typer, ja, der fylder og gerne vil have plads selv. Og det er også derfor, at deres pocket og spillestil passer godt til dem, fordi så kan de alle sammen få lov til at gøre, hvad de vil. Men det er klart, at der er ikke nogen af dem, der er den store leder, og der er ikke nogen, altså, jeg kunne ikke forestille mig, det er et hold, der comebacker særlig godt. Nu har jeg ikke set, hvordan deres kampe egentlig er gået sådan, om de har været langt bagud og comebacket, men jeg kunne ikke forestille mig det. Nej, men ja, jeg synes også samtidig, det er sådan lidt synd for Page. Jeg synes han fortjener et nice hold. Det, han er sgu sådan en cursed på en eller anden måde. Han er cursed. Han skulle aldrig have valgt det her Luxea-line. Altså, det lugter sgu lidt væk af dårlig dømmekraft, hvis man vælger at sige ja til det. Det må jeg bare sige. Så, men Page, det har jeg sagt til det en gang, tror jeg, på min stream. Så ja. Okay, lad os gå videre. Det var min Luxea-range. Flukki Dragur ender på 9. pladsen. Jeg havde dem på en 8. Du havde dem på en 10. Så de bliver lige i midten. Det synes jeg er fair nok. Det er der, de burde være. Jeg har lige set, at Fugi har basically smidt hele holdet af, så vidt jeg ved. Har det? Ja, desværre. Jeg synes, det er nogle søde drenge. Det kunne være, at de skulle være blevet i Diabolical selv, altså deres egen. Ærligt, det kan jeg heller ikke lade være med at tænke. Ja, det synes jeg, de skulle have gjort. Men sådan er det. Du giver jo lidt magten til nogle andre ved at tage sin overgås. Det er noget, man glemmer at sige, men det gør man jo. Det gør man en lille smule, men ja. Jeg tror måske også bare, at de skulle have blevet i... Men jeg synes også, det er lidt sådan, at de bliver smidt ud af Flukki. Hvad havde de regnet med? Jeg tænker, at Flukki havde troet, at de i hvert fald at de kæmpede om at overleve mere, end de gjorde. De fik jo det smæk til sider. Ja, det gjorde de. Ja. Jeg håber, de bliver til Diabolical igen. Det håber jeg også, de gør. Det kunne være mega fedt at se, men det tror jeg desværre ikke, at der kommer sådan en last dagens Diabolical. Jeg håber ikke, folk synes, vi er onde. Vi siger nej, bare, hvad vi tænker. Nej, håber ikke. Vi siger, hvad vi tænker. Ja, men folk sidder og lytter, fordi de gerne vil høre, hvad vi tænker. Det skal ikke være sådan noget. Ja, vi skal ikke pakke alt for meget ind. Og den her division ved vi noget om. Det er også derfor, vi bruger meget tid om på den. Det er også, det må I undskylde, fordi nogle af dem snakker vi meget mindre om. Det. Ja, men prøv, jeg tror, prøv det her afsnit ikke også. Nu kunne vi skrive bare waffle, fordi folk de kommer til at skippe over til deres. Aha. Så lige nu der sidder vi kun og snakker med alle fra Andyway. Så hej til jer, og forvent lige om lidt, når vi stopper. Hej Keller. Fedt, no. HD Hype sidste pladsen, og de havde ikke Johnny med. Han spillede med et par stand-in-kampe til allersidst, men han skulle lege ankerspiller. Jeg ved ikke, hvorfor vi i verden, men tager en Epic Triple-spiller med ind. Og så vælger jeg ikke at give ham stokken, når det er det, han er god til. Altså, det forstår jeg slet ikke. De smider ham på anker. Men de smider på anker og lod ham hygge, og altså, der kunne selv vi også, der kunne vi godt outperforme ham. Ja. Det var en nem sejr, vil jeg sige. Det havde jeg ikke troet, men det var det. Og de skal bare ned, og sådan er det desværre. Men ja, de mangler en special, de mangler en Unimed, hvis du spørger mig. De kunne godt klare sig okay i tredje, men de skal ja, det tror jeg også, de kan. Ja, det skal de. Det er sådan, de ligger. Og du kan sætte en streg under Broken igen. 14 er jeg på, og det synes jeg er ganske udmærket. Det er under Average, vil jeg sige. Altså, det er rimelig godt. Og du har 16, det er også rimelig godt. Så vi har været gode på den her. Godt. Ja, det har vi. Ja, det har vi altså. Så lad os så videre til anden division B. Og anden division B starter rigtig skidt ud, hvis du ser på min etter, men den kommer vi til meget længere nede. Ja, huha. Etteren starter faktisk skidt ud for os begge to bruger. For Links Legacy, de får den første pladsen. Åbenbart et vanvittigt hold. Vi vidste jo intet om at placere dem 9'er begge to. Men er der ikke gået noget forkert i pointet der? Jeg har sgu da ikke kun én fra. Du var 24 fra. Nå, men jeg mener bare, nu står der Links. Jamen, det ølgede du en fra. Nå, okay. Nå, det er måske rigtigt nok så. Nå, okay. Ja. Det er rigtigt nok. Godt. Jeg har styr på det. Godt. Ja, så Links Legacy, vi havde dem begge to som 9'er. Det blev de ikke, desværre. Jeg tror måske overall, at temaet er lidt, at der er nogle hold, vi troede, der var, var dårlige, men rent faktisk var gode. Altså, nogle hold, som vi er undervurderet. Og Links Legacy har performet sindssygt godt. Så hjælper det også lidt, at man har en spiller som Tamlike,
med 1,45 rating med på sit hold. Hold kæft. Ja, det er rigtigt. Samlike har spillet sindssygt. Det hjælper altså, selvfølgelig. 1,45 i anden div, det er sgu vildt. Ja, vildt. Så credit til ham. Selvfølgelig også de andre gutter, men... Ja. Men altså, de udlægger vores predictions. Det kan I se på det samlede resultat. Og det er vi jo selvfølgelig kede af alle sammen. Det er dårlig stil. Ja, det er dårlig stil. lad os snakke om noget, der ikke er dårlig stil. Det er Ølgod Efterskole, som får den anden plads, som jeg havde predicted. Du havde predicted dem først. Og jeg synes, det er imponerende, at Efterskole kommer tilbage for... I hvert fald kan komme tilbage først, Steven. Det synes jeg. Ja, det gør de ikke. Nu du ser det relegation, jeg ved, om de skal spille imod. Jeg vil nok sige, at chancen er lille, små. De er ikke gode i hvert fald. Men prøv at høre, bare at de overhovedet rammer relegation om første div. Er crazy fedt. Altså virkelig, virkelig godt. Ja. Så shout-out til dem, og shout-out til Karnem for at være en god... Altså, han tiltrækker sgu nogle syge elever. Altså, det gør han. Ja, det gør han helt sikkert. Nu vil jeg gerne lige give dig lidt sjovt. Jeg synes, at altså, på en måde viser det jo, at den her liga var meget kompetitiv. På en anden måde viser det, understøtter min teori om, at man godt kunne have flere hold i sådan en sæson her. Ølgod Efterskole har én sejr mere, end vi har. Altså, de har lige så mange sejre, som Flares Academy har i anden division A, og ender på en toer, hvor Flares kommer på en fjerdeplads, og ikke at de er tæt på noget. Ja, det er rigtigt nok. Det er lidt underligt. Jeg synes, det er vildt, altså på en eller anden måde, at de ender der. Altså, at det viser, at den her har været så tæt, og hvis der havde været to til hold, der kunne compete, så har det ikke været lige så tæt. Altså prøv at overveje den gruppe her. Dem, der ryger ned Kronjylland Talent, har 24 point. Altså, ja, lige præcis. Det er fuldstændig gak. Det er jo tæt på Ølgud, altså i princippet. Det er jo sådan, ja, det er gak. Det er gak. Ja. Så det har været en ubarmhjertelig gruppe. En gruppe, hvor at hvis man har været heldig, så har man også kunne rykke op nærmest. Og hvis man har været uheldig, så... Ja, så ses i tredje liv. Altså faktisk i virkeligheden en pisse svær gruppe, fordi alle kunne tabe og vinde til alle. Ja. Altså virkelig nervepirrende gruppe. Og det er sådan, ja, niveauet har bare været med at indbyrdes ens, hvor at i anden division A, vil jeg sige, de bedste hold har været noget bedre end resten. Også en anden division B. Og de dårligste hold har så også været lige det dårligere end anden division B. Ja. Ja. Det var bare fun facts med bro. Esport har det fortsat, de får en tredje plads, og det er en fra, hvor vi predicted dem til. Jeg synes, de... Ja, det er vel pænt tilfreds med det der resultat. Ja, helt sikkert. Også de rykker op, var det ikke det? Jo, det er ret. Jo, det tror jeg nok, de gjorde, så ja, super godt gået. Ja. Men det så rykket i hvert fald op, og de får fjerdepladsen. Også lige en år, hvor jeg predicted dem, to over dig. Det må de også være mere tilfreds med. Eller, jeg tror, de er okay tilfreds i hvert fald. Ja. Ja, undskyld, jeg går lige lidt tilbage, fordi jeg gik lige på det, Esbjørn har det fortsat. Det var dem, der smed Boogie ud, efter han havde været på skiferie, kan du huske det? Ja, jeg kan sagtens huske det. Og så fik de Flowis med, han har virkelig klaret det sindssygt godt, Flowis. Flowis er også en rimelig vild spiller at hive ind. Ja, jeg tænker, rimelig syg spiller. De har muligvis ikke haft noget at gøre med, at Boogie var dårlig, for det var han ikke, han havde gode stats. Jeg tror bare, at Flowis var det bedre, desværre. Ja, 1-24 rating, det er sgu også, det er godt gået. Det er rimelig solidt. God pointe. Ja. Men det så har gjort det godt. Nogle gravede gutter og fejre, som er unge. Ja. Ja. Jeg synes, at Kenneth er meget aktiv på Twitter, og nogle gange synes jeg næsten, det bliver for meget. Jeg synes, at altså roligt nu, men det er okay godt gået. Altså, jeg er bare ked af, at de ikke ender på den der anden plads, for jeg synes, at de tager sig selv op til at være rigtig gode lige pludselig. Og de er meget tæt på. Ja, de... Så sagde du lige, at de var for gode, skal jeg være med? De talte sig op til at være rigtig gode lige pludselig, synes jeg. Jeg synes, jeg synes at de kom til at fremstå virkelig vanvittige. Altså som om, at de var sådan, vi kommer bare i toppen af anden div her. Og så er man så tæt på at få en anden plads. Jeg ved godt, det er sådan noget med indbyrdes opgør, sådan noget, der gør Ølgod for anden pladsen, men ja. En freeway tie. Jeg synes også, det der med... Med Kenneth der. Det er som om, man skal prøve med ikke at gøre det samme for mange gange. For så er det sådan, til sidst så bliver det sådan, okay, det har vi ligesom. Men, men ja, jeg synes, det er sjovt at prøve noget, og det er fedt, at... Helt sikkert. At de prøver noget. Men ja, Vendetta synes jeg, at det er et rigtig fint hold. Vi må se, om de bliver sammen, eller ej. Ellers så har de da holdt sammen i okay lang tid.
Ja, de har været, holdt sammen længe, og jeg synes også, at det er et hold, der fortjener at være, hvor de er. De er også et andet livhold, helt sikkert. Altså, ikke noget der. Og ja, Vendetta som ork, som jeg bryder mig ret meget om, det siger jeg hver gang, men det kan man ikke sige for mange gange. Det kan man ikke sige for mange gange, de der nogle søde gutter. Det er de. Femtepladsen, det blev Junummer, og du havde dem på to, og jeg havde dem på tre, og jeg aner ikke helt, hvem dem her er, så jeg synes, der er vi blevet snydt, eller hvad? Ja, det er vi. Ja, jeg kom til at lytte til nogen. Ja, og det er altid sådan, det går, og så, altså vi havde nok lagt dem i bunden ellers, så det er sådan, det giver nok det samme. De ligger så solidt i midten med 30 point, det, gør de. Altså, det er vildt nok, altså de er tæt på toppen, og de er tæt på bunden med de 30 point der, det viser bare, hvor de kunne på tippet have lagt alle steder. Ja. Så ja. Ja, ikke så meget mere at sige om dem, jeg ved ikke helt, hvem de er stadigvæk, og det er altså, det skal jeg passe på med at sige, Pusse, fordi lige pludselig kommer sådan tre på Twitter-opslag, og så er jeg bare sådan, nå, det er dem her. Men nu så kender jeg dem også bagefter, så det må de selvfølgelig gerne gøre. Ja. Jeg siger ikke noget. Fuldstændig ligesom Fortress. Yes. Men dem kan jeg huske nu. Ja, det er godt. Ikke sige Esportal, de får 6. pladsen, og vi havde dem begge to på en 7. Vi troede, de skulle kæmpe om overlevelse, så det endte de ikke med at skulle. De må være tilfreds med det vil jeg tro. Tænker jeg bestemt også. Altså bare det, at man slipper for at skulle spille nedrykningsrelegation. Altså det er bare pisse nederen at skulle spille nedrykningsrelegation. Det er der ikke nogen, der gider. Man vil spille oprykningsrelegation. Ja. Man gider kraftedem ikke nedrykningsrelegation. Nej, det er irriterende. Ja, det er røv. Dem vil man gerne slippe for. Helt enig. Lad os gå videre til Hypersonic, som skuffer mig helt vildt. Jeg havde dem på førstepladsen. Du havde dem på tredjepladsen. Det var sådan et hold gået ind til sæsonen. De har lige haft en god sæson igen. Vi synes, de er så gode ude. De har holdt sammen i 110 år. Ja, så irriterende. Ja, så så skuffer de. Altså, helt ærligt. Shit, mand. Ja, desværre. Ja, altså, det er sådan lidt et catchy hold, som der klarer sig godt i en sæson. Pøl i den næste, så er de gode igen. Altså, det, ja, det er catchy sikkert. 2.0, det her. Og jeg tænker ikke, de rykker ned. Jeg tror, de er for gode til at rykke ned. Så, ja. Så vi ser dem i anden division næste sæson, og jeg husker på dem højt, fordi nu er det lige endt lavt. Prøv at høre, jeg tror, at der er rigtig mange af dem, der skal spille nedryknings fra anden div, der kommer til at overleve. Fordi der er alligevel et ret stort skillgab fra oprykning tredje til nedrykning anden, vil jeg sige. Så, så jeg tænker klart, at de fleste de overlever. Så, og det skal Hypersonic selvfølgelig også. Det vil jeg også. Det vil jeg også skyde på, helt sikkert. Også fordi det er en svær vej, som tredje div holder skulle rykke op. Det. Der er ikke så mange pladser. Jeg skal videre til OES. Jeg havde dem til lige præcis at overleve. Det gjorde de ikke. De ender på en 8. plads. Jeg skal spille Relegation. Du havde dem der, Pose, så ja. Yeah. Well done. Ikke så meget at rafle om der. Nej. Frax, for det har virkelig gjort det godt. Han er god, jeg overhovedet ikke kender, men han har gjort det godt. Helt enig. Jeg anede ikke rigtigt, hvem han er, men han har virkelig gode stats. Jeg ved ikke, om han er i gælden. Det må I altså gerne lige fortælle mig, om det er rigtigt, fordi det synes jeg er vildt, så er det jo den nye Blame F. Altså, ja, fuldstændig. Det kommer jeg til at kalde ham fremover, hvis han faktisk caller. Den nye Blame. Den nye Blame F. Men ja, ellers ikke så meget mere at sige om det hold. Jeg synes, du faktisk er godt der, Pose. Jeg synes også, de ligger okay behageligt. Der gør de ikke det. Ja, jo, det gør de. Det vil jeg også sige. De rykker ikke direkte ned. Det gjorde Kronjylland Talent. Desværre, jeg havde dem lige til at komme i relegation. Du havde dem noget højere op på en 5. plads, Pose, så desværre en lidt skuffende sæson for dem. Det tror jeg også, de synes, de også allerede lavet udskiftninger her, sådan fredag aften her. Jeg synes faktisk, de klarede det ganske udmærket godt. Altså, de klarede det rigtig godt i tredje liv, men der var bare noget, der ikke fungerede for dem, desværre. Så er du ret i. Det er også nogle spillere, jeg synes er meget spændende, sådan set. Både Tuf og Ember og Naxis også. Altså, Bisgaard og Gårdsø, ja, det er nogle, det er nogle spændende spillere, ja. Spændende spillere, som imponerede mig meget i 3. division, faktisk. Og, jeg synes ikke, de skal spille 3. division, to be honest, men altså, det er jo fordi, den er så tæt, den gruppe der, altså. Ja, ja, lige præcis, de er en sejr fra at overleve, altså. Og de kommer til at klare det godt i 3. division, afhængig af, hvem de finder, selvfølgelig, men det skal de nok. Grundværende er gode til at finde gode spillere, så det skal de sgu nok. Det er rigtigt. Apropos et hold, der fortjener at spille 3. div, så ja, så er det jo Hardy Unicorns, som altså nærmest fortjener at spille 4. div. Det er det, de Det er det da. Ej, de spilte da okay op med nogen holdene, gør de ikke det? Nej, det går lige godt nok ikke. Minus 123 round difference eller sådan noget. Det var fuldstændig horribelt. Altså, det er jo skrækkeligt, Pusse. Ja, og det var, apropos skrækkeligt, så var det faktisk også
Det er ikke sjovt. Men så var Nej, der det sidste nail in the coffin for Stefan Nielsen. Det var nok til, at han er helt ude af den tidligere. Han er ude af harden ham, der nu. Var det ejer. Det skal han bare ikke blive om. Ejer Ej. Unicorns, han smutter fra harden nu. Det var simpelthen for dårligt. Altså, jeg håber, man kan se det sjovt i det. Det var, ja. Han kørte lige skuden i sænk, og så er jeg ude. Men prøv at høre, det er... Ja, det er rigtigt. Jeg sejler lige det her hold til bunds. Ja, men prøv at høre, jeg snakkede også med... med Jakob fra Harte om, ja. og det var jo også bare for sjov. Det var bare ja, for sjov. Så... Det var for sjov, og det sagde vi også i en sæson. Vi havde set den komme, og vi snakkede om de ville vinde en kamp, og jeg er ret sikker på, at det lykkedes dem ikke, vel? Nej. Så på den måde havde vi jo ret. Vi alle dukker op til alle kampe, det synes jeg er cadeau til dem. Og prøv at høre, til alle jer, der siger, at Elo ikke er alt, så skal I lige åbne øjnene. Oh no. Han smed han i den bombe der. Altså, lad os bare putte en streg til mig, Bruse. Jeg har vundet indtil videre alle tre. Så tre streger ved mig her. Ja. Lad mig lige slutte af med at sige, at jeg intet imod Stefan har gjort det for godt i Unicorns. Det var bare sagt i sjov. Jeg håber, han kan se det i sjov. Nå. Jeg tror godt, han kan se det i sjov. Det håber jeg. Du er tæt på mig, Bruse, men jeg fører altså hver gang lige nu. Det er ret fedt. Det kan det jeg godt lide. Det gør du. Lad os gå videre nu. Er der fire divisioner? Vi skal prøve at gøre det hurtigere, det her, Bruse. Det vil simpelthen... Skal vi? Men det er så hyggeligt i år. Jeg er jo så hyggeligt, jo. Okay, vi kan godt gøre det lidt hurtigere. Vi har været i gang i en time, faktisk. Så vi når det til speedrun lidt. Ja. Den her er nem nok at snakke om. Vi har gjort det virkelig godt igen, synes jeg. Ikke lige så godt som anden division B, men Multihunters, de fik andenpladsen. Vi havde set dem som førstepladsen. Ja. Så Espuma fik førstepladsen i stedet for, jeg synes, det er helt fair. Et Espuma-hold, der overrasker mig helt vanvittigt. Uliska, synes jeg, er så sindssygt dygtig PT. Altså, ja, det er han godt nok. Ja. Så spændende at se, om Espuma kan spille med i anden division igen. Lige pludselig er det et hold, der godt kunne ligne, at de godt kan være med. Til en vis grad. Ja, det vil jeg sige. Altså, det har de. Ja, det bliver spændende at følge dem. Jeg håber, det bliver sådan. Ja, nu må vi se. Lad os kigge på tredjepladsen, som er Sabistar. Det er en overraskelse for os. Mildt talt havde jeg lagt dem på en 8. plads. Du havde lagt dem på en 6. plads. Ja, vildt nok, de skal ramme med relegation om at... Ja. Om at rykke op, altså Adrenalin, Bak, Frexy, Shifu og Nuxi. Kæmpe shoutout til de jer. Drenge. Altså, de var også efter os. De var også efter os. Det var, ja, det var de lidt. Og de ser også, at der er mange gode spillere på det hold, og sådan, vi skal ikke sove på dem. Og vi sov på dem, tydeligvis. Altså, det... prøv at høre, hvis jeg kiggede på det lineup igen, så ville jeg sove på dem igen. Altså, det er derfor, jeg er så imponeret. Altså, jeg synes fandme, ja, det er... Ja, meget imponeret. Og nu er jeg nødt til at tænke dem... Max, så jeg siger helt sikkert, at de kommer overhovedet ikke til at rykke op. Nej, det gør de heller ikke. Men det er stadigvæk sejt, altså. Ja, det er virkelig sejt. Jeg håber også, de er mere end tilfredse. Jeg tænker, at det må have været målet at komme i den top 3 der for dem. Ja, jeg går ud fra. Ja, og vi havde troet, at Dukasa ville ligge der. Det gjorde de ikke. Jeg vil sige, at Tigers på 4. pladsen. Og igen, er vi lidt væk? Altså, jeg er på 6. pladsen, du er på 8. pladsen her. Jeg har haft en gut, der hedder Deep med en 1,33 rating. Hvordan skulle vi vide, at en gut med Deep kommer til at flække fuldstændig? Altså, der er nogle ting her, vi allerede... Det lugter lidt tredje liv. Der er nogle ting her, vi ikke fatter en skid af. Ja, vi havde ingen anelse om, hvem Deep var, men åbenbart er han en grinder, og han har skudt vanvittigt fra sig i den her sæson. Ja. Det er nok også den største grund til, at de ligger der, det vil jeg tro. Altså, det er et FC Tigers-hold, jeg virkelig ikke rigtig kender nogen af, for før har de jo haft nogle spillere, vi godt vidste, der var aktiv på Twitter og sådan noget. Det føler jeg bare ikke rigtigt, de har lige nu. Nej, slet ikke. Så det er sådan lidt shot in the dark. Men, ja, lige præcis. Lukata fik 5. pladsen, vi havde dem på 3. pladsen. Hvis du spørger os, har det jo været en skuffende sæson for dem. Ja, altså... Det var jo lidt nærmest samme Lukata lineup som sidste sæson også, hvor de faktisk, hvor jeg synes, de spillede udmærket. Måske var vi også lidt optimistiske, jeg tror, at de ville... Ja! Yeah. Jeg synes, det der er en fair placering, helt ærligt. Det, ja. Det synes jeg sgu, det er. Det tror jeg, du er ret i. Desværre for de sjælten fra UFC Slukket, som ender på en sjælplads, og skal spille relegation lidt synd for dem. Vi havde dem på en 15. og 4. plads. Ja, yeah, det er jo lidt, fordi det er vores homeboys, ikke også? Vi håber på, at de vil klare det lidt bedre, men... Ja, hvad er der at sige? Det er selvfølgelig pisse nederen for dem. Jeg synes sgu... De har gjort en indsats, altså det var bare ikke, det var desværre ikke nok til at komme over 6. pladsen, desværre. Bedre med på en eller anden måde. Jeg må indrømme, at jeg heller ikke selv har set dem spille rigtigt, så jeg kan ikke sige så meget om, hvad der er gået galt, men
Men jeg håber, at de i det mindste de bliver op. Ja, og til dem, der spørger, ikke spørger, så jeg ved ikke, om Oxys lukket eller græs bliver sammen endnu, og I ved vel på sæppet, eller altså, I skal også lige rundt, altså finde ud af et eller andet, ja. Også, så ja, i UC-lejren, vi ved ikke, hvad der kommer til. Ja. Man kan sige, at sæsonen er jo kun lige overstået, hvis du spørger også. Jeg har været sådan meget, nu skal I lige slappe af på dagen, drenge. Lad være med at røre computeren de her to dage. Og sådan. Ja, lige nøjagtigt. Nu må vi se, hvad der sker på alle hold, ja. Ja. Der kommer nok mere ud på Twitter, gør der ikke det, det gør der ikke. Må det ikke, må det ikke. Jeg skal videre til Ølgod Efterskole 3, som ender på 7. pladsen lige præcis der, hvor vi placerede dem. En relegation-kamp til dem, og de har jo kunne spille med i 3. div. Lad os se, om de bliver i 3. div, men ja. Må det ikke. Det er det tredje bedste Ølgod-hold, så man, hvad kan man forvente? Det er også lidt det. Ja. Ja. Avanciago, et hold, som havde så gode takter sidste sæson, hvis du spørger mig. Jeg havde bygget dem til en 4. plads, du havde på en 5. plads. De får en 8. plads, og det må siges, at det kommer lidt bag på mig, det skuffer mig også lidt. Ja, de spilte da faktisk okay sidste sæson, gjorde det ikke det? Altså, så vi havde håbet på, at nu blev de sammen, og de ville klare det bedre, men ja. De ja, jeg ved ikke engang, om de har lavet udskiftning eller noget, men jeg har slet ikke set dem heller på Twitter. Altså, så... Nej, nej. Det, de siger, Twitter er forsvundet for mig. Altså, jeg føler, at alle de her tredje divskvinder er døde. Altså, de glemmer at lægge opslag op. Jeg er en af det. Ja, de fleste af dem, men ja. Hvor er det sjove memes og sådan noget. Jeg vil se noget grineren, altså, hvor er der står mere henne. Ja. Jeg vil have dem tilbage. Ja, ja. Det er rigtigt. Ja, det er skuffende, men det ødelægger også lidt af vores predictions. Lad os gå videre til Vendessa Talent, som får en 9. plads. Du havde en 10. plads, bro, så den var vel meget. Ja. Den var forvente. Ja. Diego Talent får en 10. plads. Det havde jeg predicted. Du havde en 9. plads. Ja, så var det dem, bunden spot on. Var det dem, hvor du var nødt til at klippe ud? Er det andet i Gekko hold? Ja, nej. Nej, det er dem her, er det ikke? Det er det andet, er det der. Ja, okay. Gekko Talent, jeg ved ikke, så ved jeg ikke noget om dem her overhovedet. Det gør jeg heller ikke. Jeg har været inde og kigge, det er egentlig ikke. Ja, sådan det. Ja. Vi afbryder lige sendelsen her med en lille kort reklamepause. Vi skal selvfølgelig reklamere lidt for os selv, og det er jo UGC Podcast. Gå ind på tier.com. 10er.com/UGC Podcast. I kan også søge på os ind i baren. Og så kan I jo støtte UGC Podcast med et valgfrit beløb, som går imellem pose. Prøv at trykke på, så kan vi faktisk se det. Okay. Nej, det kan vi ikke. Du er ikke logget ind. Imellem 5 og 50 kroner. Per podcast. Og hvordan fungerer det, pose? Hvordan fungerer det? Jamen, vi uploader et afsnit, og så vil de trække den 5'er eller 10'er, eller hvad du har lagt. Hvad du har sagt, den skal. 2 uger efter afsnittet er kommet ud, tror jeg. Så ja. Og som man kan se, 19 støtter allerede. Det er mega, mega nice. Hvis I selvfølgelig støtter vores podcast, så kommer I ind på en eksklusiv Discord, hvor at vi forhåbentlig kan uploade nogle podcast-episoder før tid. I vil også få ekstra content, som folk ikke har fået, som måske er klippet ud af episoderne, eller hvad ellers. Og så håber vi på at kunne køre lidt andre fede ting med nogle fede virksomheder også derinde. Ja, lige præcis. Skud ud til jer. Lige præcis. Skud ud. Og vi skal videre til vores næste sponsor. For det er nemlig Powerstats. Og Powerstats har valgt at sponsorere hele den her sæson af UGC Podcast. Det er vi selvfølgelig mega glade for. På Powerstats, der kan man få en masse fede stats over hele sin karriere på Powerligaen. Den så langt går den ikke tilbage, men den går langt tilbage. Nej, okay, den går ikke helt så langt tilbage. Men sæson 18 i hvert fald, fremad. Der er ikke nogen af jer, der er ældre alligevel. Sådan er det. Sådan er det. De opdaterer løbende, og der kommer altid nye fede features ind. Lige nu er de i gang med at arbejde virkelig meget på, at de nye seneste kampe og sådan noget, der bliver spillet i Powerligaen, kommer automatisk henover. De er i gang med at opdatere de her leaderboards. For eksempel lige rating 2.0, det er jo noget, der 2 ikke har. Og ellers skal I jo bare ind og tjekke selv ud. De har også lige lavet en opdatering til deres PO3-kampe. Her har vi Akademias kamp mod AMO, som endte 2-1 til AMO eSport. Desværre. Var der nogen? Jeg kom med det, pusse. Og lad os lige tjekke ud nu. Nu kommer vi til at bruge den her flere gange, men jeg tænker, vi får en gæst her lige om lidt, og vi kan jo prøve at skrive ham ind derop, så kan man se, hvordan det fungerer hurtigt. God gamle Dengsy. Og her kan man se hans stats helt tilbage til sæson 19. Hans KD. Man kan gå ind og se hans kampe.
hvordan det er gået ham. Hvis man kigger ind under det her, det må være vores favorit side. Der kan ja, man den simpelthen er god, se, den er. Hvor mange kampe har han spillet, hvad rating ender han på, og hvilket hold var han for. Og i hvilken division selvfølgelig. Ja. Ellers så kan man tjekke hans Steam ud, hans Faceit ud, og se hvad man spiller for. Så der er vel ikke meget mere at reklamere for. Gå ned i beskrivelsen, tjek Powerstats ud, og lad os bare komme tilbage til podcasten. Inden vi slutter helt af med episoden, så skal vi jo lige trække noget giveaway winner fra, vi har en Gamebox-billet, som vi lavede ud i afsnittet med Slime. Og det man skulle gøre, var jo ligesom at like og kommentere, vi har fået 8 kommentarer, der ikke er også på sig. Så lad os lige lave en random number generator, og så fra 1 til 8. Ja, lige præcis. Ja, skal jeg finde random number generator så eller hvad? Vi har 1 til 8. Are you ready? Nummer 2. Det er vel det er mig nu. Det er nød, fordi jeg er ikke med, så nød vinder den her. Let's go nød. Nå ja, men det er jo lige meget så, hvem er os, der så trækker jo. Men det kunne godt være, at man nød fortjener at vinde. Jeg er jo ikke med i counten, og det er du heller ikke. Ja, godt. Er vi enige om? Tillykke, nød, tillykke. Vi har også en TikTok giveaway, hvor folk skulle reposte vores Twitter-opslag, og det er der, han har gjort det, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 personer, der gjorde det. Og nogle af dem er også... Ja. Og hvis det er slukket selv, for eksempel, eller også, så tager vi en ned. Så tager vi et tal over det. Vi kører den igen. Nummer 6! Så siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6! Simon! Har vundet en AK, så vi skriver til ham, gør vi ikke det? Det må vi heller gøre. Og så skal vi lige tjekke, at han selvfølgelig også på TikTok. Fedt! Der er vel ikke mere, der er ikke mere. Tak fordi I gad at lytte med, og så hopper vi igen. See you! Ikke bare, lad os lukke den med, at jeg får endnu en streg. 17 point, du har 19. Du følger godt med, Pusse, men du kan simpelthen ikke. Ja, jeg snubler på målstregen. Du er 4-0 lige nu, det er ikke så godt. Ja, det er ikke så godt. Men du plejer også at bedre i de lave divisioner. Ja. Kom så mig. Lad os se på 3. division B, hvor Ølgod Efterskole, de skal op og spille 2. division. Vi har set den komme, og tillykke til Ølgod. 2 gange Ølgod-hold i 2. division. Det er ja, det er kæmpe stort. Kæmpe stort. Det må de fejre med nogle kopnudler. Ja, det noget. Tror jeg ikke, de skal have noget kopnudler eller noget monster. Det kan være, de må gå ned til bageren og købe en lille stange eller noget. Ham, man må i hvert fald være rimelig glad. Han må klappe i sin klappehat. Hvad hedder den der sådan klapper? Ja, det hedder en klaphat, ja. Klaphat, lige han præcis. Er også lidt en... Ah, det er han ikke. Damn. Ej, sindssygt god sæson af dem, og de fortjener det. Nogen som jeg var meget efter denne sæson af årsager, der handler om UGC, og jeg kan ikke sige mere end det. Nej, jeg blev bippet ud sidste gang. Jeg klipper det ud, så du kan lige skal stoppe. Ja, så jeg stopper bare, og ja, jeg ikke, har de ikke skrevet, at vi ikke skulle sove på dem? Det tror jeg, de har. Jeg kigger lige her. Om. Vi skal glemme dem i hvert fald, eller sådan noget. Det synes jeg nok, jeg blev tagget i. Jo, nej, du skal næsten lige... Kan du åbne, fordi der er noget sjovt på det lineup der. Er noget sjovt på det lineup der. Hvad skal jeg søge efter? Ja, du skal gå ind på bare ind på ligaen hjemmesiden der, og så vælge 3B. Og så går du ind på Gekko. Det er fordi at der er sket noget fantastisk. Og det er inde på på tier. Ham gutten du ser i midten der. Kingshields rigtig gode, søde, flinke far har støttet tier. Det er og det synes jeg var at altså, bro, vi er jo tosset med forældre, der støtter ens... Vi er tosset med forældre. Ja, 100% der støtter op om ens barns hobby og sådan noget. Det er del med ikke min far, der gør det. Ja. Det kan jeg godt fortælle dig. Og det er jo heller ikke min far. Så prøv at, hvis vi kan være med til
lige at gøre det en lille smule pinligt også for Kingshield, så synes jeg, det er perfekt. Så, det synes men jeg, der er faktisk du ikke ret noget, der er faktisk ikke noget at være pinlig over. Du har en virkelig god far, det er jeg sikker på. Så, ja, det er jeg så også det sikker på. Kan vi, var det, hvad var det, vi skulle kalde ham? Far Shield? Kingshields far. Eller Far Shield, var det lyder faktisk også. Eller King, ah, King Far, det lyder ikke så godt. Far King Shield. King han er King altså far. En legende. Altså, shout out til ham, 110%. Det burde vi klippe allerførst i podcasten, som sådan en intro, i stedet for en almindelig titelmelodi. Så bare, shout out til King Shields far. Så det hvad så der gamle søn, altså? Nej, kan vi kalde det? Det ved jeg jo ikke. Jeg ved ingenting om nej, det er så fedt. Det, det ser sødt. Man så sjældent, det er virkelig fedt. Ja, altså shout out, det er virkelig fedt, når nogle forældre er så støttende over for deres børn, jeg vil ønske det var mig til sider. Så, og syg rating, 1-19, altså Kingshields far han kan være stolt, hva? Han kan være stolt, Kingshield har haft en god sæson, så jeg synes godt, vi kan klappe lidt for den familie tydeligvis. Ja, og lige en fun fact, så hedder han jo faktisk Skjold til fornavn. Uha, Kingshield er også kong. Hedder Skjold. Det, ej, han hedder ikke Kong, Kong Skjold. Ja. Det havde faktisk været et fedt spil navn, Kong Skjold. Jeg vidste faktisk ikke, at han kunne hedde Skjold. Nu skal jeg ikke mobbe. Og men sådan et mellemnavn, jo. Det er hans fornavn. Han hedder Skjold. Han hedder Skjold til fornavn, og det ja, hedder jeg ikke. Men prøv at der står Skjold Malte Faber. Han hedder nok Malte Skjold Faber. Men her står, ja, han står der bare okay. Skjold først. Jeg tror ikke, man kan ja. Hedde Skjold, vel? Ej, det heller ikke være svær, men vi, eller vi skal ikke, eller vi skal ikke dem, folk kan kalde deres barn for lasagne, hvis de vil. Det er simpelthen ikke op til os. Godt jeg håber virkelig, han får sin far til at se det her. Altså, du skal lige, kan du bare klippe det her til at sidde til King Shields far, som sådan nede i, hvad hedder det, overskrifterne. Han hedder ikke Skjold, vel? Han hedder vel Malte. Okay, jeg kunne hedde Malte til det mellemnavn. Godt gået af Gekko. De kunne godt ske at rykke op, tydeligvis. De skal have en svær, nogle svære kampe foran, så nu må vi se. Vi havde dem som 7. og 8. pladsen, så det var en sjov relegation, de endte ikke den dårlige. Punktum. Godt. Flot. Træk vejret. Træk vejret. Huff, it's okay. Godt, det var godt afsnit, vi lige fik der. Ja, det et segment godt. Der. Yes. Okay, vi går videre. Vi er videre i... It's okay, pussy. It's okay. Ja, it's okay. Og der lavede du lige en segway der. Kæft, vi er gode. Ja, det gør jeg. Som ender på 3. pladsen. Endnu en sjov relegation i forhold til den, vi predicted dem på som var 6. plads. Så de kan jo også være meget tilfredse med den her sæson. Ja, nogle gamle gutter, der har gjort det godt. Yes. Fortress Main ender som at blive 4. pladsen. Vi skulle ikke sove på dem. Jeg havde dem på 9. plads. Du havde dem på en 7. plads. De får en 4. plads. Ja, men fuldt fortjent. Altså tydeligvis også nogen, der gider være aktiv på Twitter, så jeg shoutouter dem gerne. Altså gå ind og følg dem på Twitter, hvis der er. Ja. De er gode, dygtige, sådan drenge. Sådan, sådan, dreng. Så nu har sådan. Vi nu har vi noticed jer. Så ja. Så, så næste godt. Sæson, der bliver ikke der ved 9'er. Ja, det er rigtigt. Det er godt at have noget at kæmpe for. Det er godt at have noget at kæmpe for, ja. Ej, det er fedt. Det kunne være fedt, hvis vi, prøv, vi skulle næsten glemme dem med vilje. Altså, det havde været lidt sjovt, bare. Til næste sæson. Ej, nu, hvem fanden er nu faktisk, egentlig, de er? Faktisk bare komme til at tage et andet hold 2 gange, og så fuldstændig droppe dem. Ud af relegation. Hvor det er vores podcast, vi gør på, hvad vi har lyst til. Åh, oh, gud. Ja. OB Esport, de skuffer altså, Pose. Det gør de. Hvis du spørger også i hvert fald. Det var et spændende hold, der var direkte op til 3. div. Og vi tænkte, at det kunne de godt krydse videre. Der, det var ikke den farligste division i verden. Det gør de ikke helt. De bliver op, og det er også okay. Ja, de har fået Olaj ind, hvilket er meget spændende. Og de har smidt Spiegel ud. Og så tror jeg, Olaj skal til at bygge noget nyt med OB. Så det bliver spændende at følge. Altid spændende. Altså, en gammel hest i scenen. Altså, OB har været i e-sport i 100 år. Altså, så må vi se, om der kan ske noget. Ja. Helt sikkert. Jeg skal videre til Græs. Græs, som skuffer en... Ej, ikke så meget, men en lille smule. Du havde dem på 6. Jeg havde dem på den 4. Men de... I, eller 5. De bliver på den 6. plads. Prøv at høre. Ja. Må jeg sige noget? Ja. Er det okay, at sige noget? Ja, det er okay, du siger. Det er din podcast, du fandt. Nå, okay. Så siger jeg noget. Prøv at høre. I forhold til den katastrofale start, de fik med masser af peber. Jeg siger ikke, det er masser af pebers skyld, men jeg siger bare, de fik en pisse dårlig start. Ja. Så er de virkelig kommet vanvittigt godt tilbage. Monkey og Dåsen, som er der hjælp sidste halvdel af sæsonen, har klaret det vanvittigt godt. Det gjorde noget helt, helt andet for line-up og for de to ind. Og jeg vil bare gerne særligt sige, at de er en pisse varm duo. Jeg ved ikke, om de vælger at blive UFC. Det håber jeg, men hvis ikke de gør, vil jeg bare gerne sende dem fucking godt videre, fordi de har gjort det
fucking godt for Focus Egras. Så resten af lineuppet blot i nød, presset skal også ros. Men særligt når man træder til i sådan en fucking lortesituation, som Gras var i, og så tilbyder sin hjælp, og rent faktisk klarer det pisse godt også. Altså, så skal man sgu have credit. Så, ja, så det har I hermed, og jeg synes sgu, taget det hele billede i mente, så synes jeg, de er kommet fucking godt tilbage, og jeg tror nok, ja, de skal vinde relegation. De kom godt tilbage. Dårlig start. Det er jo sådan der. Heldigvis så kan man sige, at de får... Altså, er vi ikke helt nede på sådan en... Vi er nede på sådan en fjerdeplads eller sådan noget i fjerde division. Så altså, det burde være en kamp, de kan vinde. Ja. De fik sådan en rigtig tidlig og klassisk OKC main start. Ja. Er det rigtigt? Dejligt. Ja. Det er måske true, faktisk. Vi plejer at være bedst lige omkring 13 for i main. Det ja, vil jeg sige. Sådan er det. Man skal lige finde formen, jo. Ja, ja. Et hold, der ikke fandt formen, og som jeg havde talt op, tror jeg, jeg husker, som om jeg talte dem op, det var Halsted Hus IF, som ender på en 7. plads, og jeg havde dem på 2, og du havde dem på 3. plads. Jeg tror også, Iloen havde noget at spille der, men om ikke andet, så skuffer de. Ja, der var noget med Iloen her. Er ja, også ret de havde troet, at det var et godt Ilo-hold og sådan noget, og ja, og det var det jo bare så ikke, eller andet. Jeg ved det ikke. Desværre for dem. Jeg kan ikke sige noget bedre end det, du lige sagde. Så jeg kan ikke sige noget der. Det er det, vi går med. Det, ja. Lad os håbe, at det er rigtigt så. Og de ja, alle sammen er level 8, og vi har misset det. Altså, jeg ved det ikke. Nej, vi siger bare noget. Nej. Amo eSport. Videre. Åndepladsen, yes, den predicted jeg. Du var en fra pose. Så det er gået som forventet. Ja. Det er det bare. Ja, det er det bare. Så jeg har heller ikke mere til Amo. Det er heller ikke nogen, jeg føler særlig godt med i, desværre. Ja. Jeg synes faktisk, at deres Twitter game er relativt okay, altså, eller jeg synes ja, faktisk, at sådan production value er faktisk ret god. Altså, man kan godt se, at ham, der står for, jeg tror, det er Nico, der er storebror eller sådan noget, han, ja, han har sgu noget flair for grafik og sådan noget. Jeg synes faktisk, der er nogle, ja, der er nogle ting, ja, der er ret fedt lavet. Ja. Så det skal jeg have. Så det skal de alligevel have. Ja. OIS eSports 9. plads, dem havde vi også noget højere på en 5. og en 4. plads, så de skuffer ekstremt. Det tror jeg godt, man kan sige, at 9. plads er ikke godt nok for deres perspektiv. Men de har fandme også været i noget turbulent noget, virker det til. Men ja, skuffende. Det må de også selv være skuffet over. Ja, det tror jeg, det de er. Lad os slutte den på Wild, som havde min one-to-one special på sig. Ja, det er virkelig gået skidt, og det sagde vi også, det ville. Men prøv at høre. HDE har fandme haft en dårlig sæson. Jeg ja, tror, de har tre hold til direkte nedrykning. Altså, hvad fanden altså, er det? Hvad får de i den kantine der? Jeg ved det ikke. Det er ikke den rigtige føde, de putter i dem. Det er helt sikkert. Altså, det er altså ikke nudler og monner. De får et eller andet helt tavligt. Ja, jeg tror, de opdrager dem til at blive sociale eller noget. Det må være sådan noget idiot. Det, man. Altså, helt ærligt. Det er så dumt. De spiller ikke nok computer på HDE. Det tror jeg ikke, de gør, nej. Jeg tror, at det er, jeg prøver på at komme væk fra det der computer noget åbenbart. Det ser sådan ud, hvis man ser på placeringerne i hvert fald. Og, altså, hvis man ser på den samlede over noget score, så ligger vi 26-26. Så kan sætte en streg ved os begge to, pose. Du vil ikke give mig den? Jeg giver dig den ikke, pose. Og det gør jeg ikke, fordi at, sådan er det bare. Det er fint. Jeg er ikke pædagog. Nej, det er jo ikke gav. Nej, jeg er ikke gav på det. Ligner jeg en, der hedder Palle, eller hvad? Vi går videre, pose, fordi det ja, skal vi. Okay. Ja. Endnu en, det er gået okay for. Gold Gang rykker direkte op, og den havde vi set komme. Klassisk andet hold, der kommer de op til igen. Det var da dejligt. Velkommen hjem, Gold Gang. Ja, velkommen. Vulture får andenpladsen til en rimelig stor overraskelse, synes jeg, for os. Jeg har dem på den 5., du har dem på den 7., men det har åbenbart været et sindssygt godt hold den her sæson. Det er gået fuldstændig overhovedet på mig, faktisk. Ja, hvad sker der lige for det? Altså, men, jeg er slet ikke opdaget, altså. Det er jo, når jeg kigger på line-uppet igen, så forstår jeg stadigvæk ikke. Men en, der er Flaxi og Søjtni, har været god. Men ja, skål på den. Ja. Tillykke til Volta. Det bliver spændende at se, om de kan gøre noget i relegation-kampene, så. Det ville være et hold, jeg sover på, så. Ja, du ser det også her. Men fedt, hvis de skal op og spille andet liv, altså. Ja, helt sikkert. Ja. Vi går videre til 4-17, som jeg havde på anden plads, du havde på tredje, så de ligger der, hvor vi har forventet, det synes jeg egentlig er meget. Ja, meget fair. Ja, de har så lige mistet deres bedste spiller i Tagman, men han spiller stadigvæk relegation for dem, så. Det tror jeg også, han gør, så de kunne ende med at rykke op, faktisk, men hvis de ikke har Tagman med i anden division, så tror jeg, det bliver slemt. Ja, helt sikkert. Ja. Fjerdepladsen i Fjerdslev Gymnasium, der havde jeg dem, du havde på en anden plads. Ja. Ja. Så havde du? Ja, det havde jeg. Det er en fin nok sæson. Desværre ude for top 3, men... Ja. Yeah.
It is what it is. Der er vel sket nogle ændringer der. Er det ikke der, Ola han er kommet fra? Jo, det er det nemlig. Ja. Spændende at se, hvad det så bliver. Ja. Femtepladsen. Det er Syntox, som du og jeg begge to havde på en sjetteplads. Så de undgår relegation-kampen, og det er vel også rimelig godt. Det er blandt andet takket være ham, der hed Hans, der havde en sindssygt god rating også. Ja, en, altså en spiller, der også er gået lidt under radaren for os, ikke også? Men ja, han har haft en god sæson. Så det, ja. Det synes jeg også, var glad for at tage en sæson. Det synes jeg godt, det kan være. Ja, ja, selvfølgelig, selvfølgelig. De er så ude af Syntox nu, er jeg ret sikker på. Ja, Syntox er også i gang med det der foreningsskifte, som det kan være, det er også næste til sommer, så det ved jeg ikke. Så nu ved jeg ikke, om de skal hedde Aventor igen, eller hvad de skal. Men, Det kan godt være, de gør, selvfølgelig. Ja. En mulighed. Ja. Backseat Gamers, Bose. Backseat Gamers. Jeg havde dem på en 9. plads, du havde dem på en 8. plads. De får en 6. plads, så de undgik ikke relegation, men gjorde det bedre, end vi forventede. Ja, det har de. Ja. Det går jeg videre fra. Esport Tåsinge, som jeg havde på en 3. plads, du havde på en 4. plads. Jeg må også med noget ILU eller et eller andet, der spiller os et pus her, for det er væsentligt længere ned, end vi troede, det ville ende. Skal vi ikke blive enige om, at det er den forkerte måde at stave esport på? Det er den forkerte måde at stave esport på. Helt enig. Altså, det er noget mærkeligt noget. Det er det der med, at man læser jo så sport med et E foran. Og esport er noget andet end sport, hvis du spørger mig. Så jeg er ikke helt enig i det der. Ja, det er nok det electronic, det er det, der kommer. Det er ikke så meget... Ja, det er præcis. Men altså, ja. Lav det om. Synes jeg er noget mærkeligt noget. Lav det om. Og så skriv Tåsinge e-sport i stedet for. E-sport Tåsinge, det lyder altså snærkeligt. Ja. Tåsinge faktisk. Kan I vælge en anden by? Ja, det vil jeg også sige. Ja, Tåsinge, det er godt nok... Det er et lortebynavn. Det er et lortebynavn, ja. Det sviner bare det hele. Jeg er fra Vrå, så jeg kan i hvert fald godt tale om det. I hvert fald ja, det er helt Vrå, sikkert. Det lyder godt. E-sport Vrå. E-sport Vrå, det kunne være rimelig vildt. Vi går videre. Vi skal ikke bare blive dets navne nu, Pus. Det er for dumt. Det kan være det navnet til det, vi laver næste gang, faktisk. Det ja, det kunne faktisk være meget sjovt. Det kunne være det. Unsigned Puckers, de får en 8. plads. Ja, du havde dem på en 5. plads, og jeg havde dem på en 7. plads. Så lidt under forventning, men ja. En forskiven, ikke? Det tænker jeg. Ja, det synes jeg også. Rydhav Grøn, direkte nedrykning. Jeg håbede på, at de ikke kom direkte ned. Jeg tænkte, det kan være den efterskole, den er på vej tilbage. Det var den ikke. Og de vandt til gengæld efterskoleopgøret. De fik ikke sidste pladsen. Så de er tilfredse, må de være. Ja. Jeg er lige besluttet. Ja, de er tilfredse. Fordi HDE, ja. De nubber nemlig den tredje 10. plads i ligaen. Tre gange, hvor de ligger absolut sidst, og det er jeg super stolt over. Altså, op, hvor er det godt gået, HDE. Altså. Det er da en achievement på hele tiden. Det er jo en form for achievement. Jeg vil ikke svine alle HDE-spillere til. Jeg aner simpelthen ikke, hvad det er, der er sket i HDE-lejren, men om vi har skiftet coach, eller hvad der er sket. Det er i hvert fald ikke rigtigt. De gør noget forkert. I hvert fald og ikke det er rigtigt. Også sådan, der er noget galt. Altså, jeg går også ind til tankerne i anden division og tænker, nå jamen, det er jo HDE, og de har picket Vertigo så mange gange. HDE spiller altid Vertigo. Selvfølgelig skal vi ind og spille Vertigo mod dem. Og så picker de Ancient, vores bedste match. Nu tror jeg sgu, du røg ud. Det er sgu lidt... Broken, kan du høre mig? Jeg kan godt høre dig, Pusen. Nå, sådan der. Okay. Den røg ud fra bedste map. Så tag den derfra igen. I pickede Ancient, som er vores bedste map. Og det forstår jeg bare ikke noget af, når HD altid har spillet Vertigo. Og de pickede Vertigo så mange gange. Og det gav ingen mening for mig. Og jeg tror egentlig bare, at HD har tabt suden. Ja. Det tror jeg også. Altså, som sagt, jeg ved ikke, hvad fanden de får i den kantine der, altså... Nej, det er helt galt. Det er helt galt. Når tre hold gør det så dårligt, så skal de simpelthen se indad, HDE. Som efterskole, og være sådan, skal vi gøre noget andet nu? Altså, det kan være, vi skal prøve at give dem tid til at spille eller noget. Det, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. De skal låse dem ind i PC-lokalet. Låse dem ind i e-sport-lokalet, ja. Lige uden piger. I dag, der hedder det fra 8 til 16 herinde. Ja. Det kunne være meget sjovt. Ja. Du får faktisk første point den her gang. 18 og 19 på, så jeg synes, det er okay. Er det nu, jeg kravler mig tilbage? Det er nu, du kravler dig tilbage. Det tror jeg helt bestemt. Ikke lige næste gang, men sådan er det. Ja. 3. division, det er den sidste 3. division. Vi skal ja, vi skal have fart på. En time og 18, vi skal have fart på. Vi skal have tid. Men vi hygger os. Ja, vi hygger os. Og I hygger jer. Vi skal heller ikke skynde på jer. Det skal være dejligt at høre sådan. Nu er der lige kommet en ny flok. Og det nye flok, det er 3. division. Hej til jer. Nu snakker vi om jer. Hej, 3. division.
Velkommen, Shadow Eagle. Godt at se jer. Velkommen, Ingen Arme. Die Hard. Godt at se jer. Sæt jer ned. Sæt jer ned. Tag plads. Ja, nu handler det om jer. Så nyd det. Nu handler det om jer. Flash Redemption, som er klart det bedste hold her. Og vi havde dem på førstepladsen. Det beviser, de taber ikke særlig mange kampe og god sæson fra dem, man regnede med. Altså, det, ja, det var forventet. Nu skifter de Fisherman ud. Jeg glæder mig til at se, om de så hiver endnu bedre spillere ind, og så gør det godt i anden division. Jeg tror godt, de kunne være fine i anden. Ja, de kan godt finde noget bedre end Fisherman. Ikke fordi Fisherman er dårlig, men de kan godt finde noget, der er bedre. Ja, ja. Så, ja, det tror jeg. Det skal nok blive godt. Helt sikkert. Multianders får andenpladsen, også fortjent. Den havde vi også set komme. Punktum. Ja, punktum. Så kommer min tredjeplads. Die Hard. Det er godt set. Det er godt set. Det er rigtig godt. Det synes jeg også. Den skulle jeg lige have lidt kvindel for, faktisk. Ja, det skal jeg. Die Hard. Godt gået. God sæson. Du sover på dem. Du siger, 6. plads. Det giver ikke nogen mening at give dem 6. plads, men det er fint nok. Okay, Pruse. Sådan er det. Men bror, du har altid, det sagde du sidste sæson, du sagde, Die Hard, de kan noget. Det sagde du altså. Ja, det sagde jeg faktisk. Det sagde altså, og, det er rigtigt, og jeg sagde det også til dig dengang, at du skal ikke sove, fordi du var sådan, ej, ikke Die Hard. Nej, de er lov. Og det viser de bare, det er de overhovedet ikke. Godt gået af dem. Du havde Super Legion, og det kommer vi til lige om lidt. Ja. Fjerdepladsen bliver Ingen Arme. Et forventet sted for Ingen Arme. Du har dem. Jeg havde dem på 6. plads, som vi snakkede om. Altså, det er jo et hold, der ligger lige midten altid. Ja. Og et hold, please fortsæt. Altså, det er bare et ikonisk hold efterhånden. Ikonisk hold. Jeg vil bare gerne have, at de spiller for evigt sammen, de fem gutter. De er meget livetegn. Men de få udskiftninger, de laver. Altså, det er sådan, jeg vil have det. Ja, det er rigtigt. Med slagteren og alt det der. Altså, det er simpelthen noget bedst. Jibki også. Altså, vi har for evigt været deres fans. Hvis de nogensinde designer en trøje og begynder at sælge, og den er bare nogenlunde kvalitet, så skal det jo regne med, at den første er bestilt. Ja. Jeg laver lige en trøje. Ja. Det er en trøje med ingen arme på. Ja. Det skal være en undertrøje. Tanktop. En undertrøje. Det går ikke enere. Op og godt, Hummer Club Rising får 5. pladsen til vores store overraskelse, Bruce. Store overraskelse. Ja. Som var sådan en stor overarm. Og det er simpelthen, vi havde set 7. og 9. pladsen på dem. Det ved jeg ikke, hvorfor det gik ud så godt, men det er det. De sluttede af med Natas, han hjalp dem lidt. Og det er også en rimelig god spiller at putte ind med hjælp, vil jeg sige. Gjorde Pogge også det så? Nej, det kan jeg i hvert fald ikke, hvad jeg kan se. Men Natas har gjort det godt for dem i hvert fald. Ja, skud til dem. Det er sgu vildt nok. Ja, de vælger lige at smadre vores predictions der, så det er sgu godt af dem. Ja. Jeg skal ned til nedrykningerne, hvor CC Main ligger som første. Jeg havde dem på en 8. plads, du havde dem på en 10. plads. Dem så vi lidt på, vi ved ikke helt, hvem de var. Og sådan er det bare. Jeg ved stadigvæk, hvem det er. Nej, jeg synes, at de kan være okay tilfredse med det her. Ja, det synes jeg sådan set også, de kan. Så vil lige tjene skuffer en lille smule. Jeg har dem på den 4. plads, du er på 3. plads. Nu skal de spille relegation-kamp. Jeg regner ikke med, at de rykker ned, men jeg synes, de har nogle spændende spillere, så jeg er ked af, at de ligger der, hvor de gør. Ja, det synes jeg faktisk også er ret synd. Altså, et hold, jeg havde faktisk ret høje tanker om. Ja. Det er bare ikke Die Hard. Altså, det er det jo bare ikke. Så. Det er... Det er vildt nok. Altså, ungdommen faktisk taber til de gamle. Det gør de. Ja, det gør de faktisk virkelig i den her division. Det er du ret i. Jeg har ikke mere at sige til dem. Jesper Gær e-sport. Et hold, vi nok kunne snakke i timer om, hvis vi virkelig gik amok. Ja. Boxet med dem. Der er så meget at snakke om her alligevel. Så kan vi også gøre det kort. Er det, vi gør? Jeg ved det ikke. Det bestemmer du. Altså, de kommer i relegation. Vi sagde til dem inden sæsonen, det er lortehold, I skaffede jer. Altså, mildt talt. Ej, det var ikke vildt tæt. Det var lidt hårdt, men det sagde vi til dem. Og det viser sig bare, at altså, de var tæt på at rykke direkte ned. Og det synes jeg siger noget om, hvad det er for et hold, de har samlet sig. Og alligevel har de følt, at udskiftningen er, at de skal af med Poseidon. Så de fleste af dem har søgt videre selv i et nyt projekt. Efter at Spagager blev fuldstændig ribbet for alt. Det er fandme også. Ja, de blev ribbet for computer og spillere, og jeg ved snart ikke hvad. Det har været total krise ved Spagager. Edgar, vi smiler, men vi synes ikke det. Altså, det er hisse synd for dem. Det der teoripis. Og jeg har snakket med Poseidon, som er uddannet smed, og han siger, at det kommer ikke til at ske igen, det der. De kan ikke bryde ind næste gang. Nu har Poseidon været i gang. Ja. Jeg respekterer. Jeg ved ikke, om uddannet smed, men det undrer mig ikke. Nej, det undrer mig faktisk heller ikke. Nu sidder han alene tilbage i på en taburet inde i bootcamp-lokalet. Og se alle smuldre. Jeg synes, det er så synd, at det her Espargera, det er altså Bob Rosen på Sideren. Jeg vil ønske, at det ville blive i Espargera, men samtidig så kan jeg også godt se, at man gerne vil prøve noget andet. Men det kan jeg også godt se. Men jeg synes,
Jamen, credit til, hvad Sanchik har gjort før i tiden. Jeg synes måske bare, at Sanchik er uden at stjålet på Sejdens hold. Helt ærligt. Altså, vi ved jo ikke, hvordan det er. Jeg ved jo ikke, hvordan det her det er sket, og hvad der er blevet lovet og sagt frem og tilbage. Jeg synes bare måske, at hvis jeg havde ville prøve noget nyt, så havde jeg prøvet noget nyt med nogle andre spillere. Jeg havde ikke gået fra Esbjerg. Det tror jeg ikke er et rigtig godt sted at være, med muligheder for bootcamp og sådan noget. Altså, det er et godt sted at være. Så jeg synes, at skride for at prøve på at finde et andet sted at være, med de samme gutter, det forstår jeg slet ikke. Altså, har de glemt at se, hvor dårligt de performede? Eller? Jeg ved det. Prøv at høre. Altså, det er fuldstændig umuligt at gætte sig til, hvad fanden det er, der er sket. Der er sket et eller andet fuldstændig crazy. Og, og det der med, altså det hele er bare crazy med Spaghetti. Altså, så jeg kan slet ikke... det er helt umuligt at forestille sig, hvad fanden der er sket. Det hele det virker sindssygt skørt. Så jeg håber, og man kan måske ikke sige så meget, om det ikke har været en del af TS'en. Selvfølgelig kan man ikke det, men jeg håber... Jeg håber for Esbjerg, at de kommer godt videre. Jeg vil så gerne se et eller andet redemption and out for Esbjerg. Ja, det er et sindssygt nyt hold. De skal hente ingen arme, skulle de. Ja, det skulle de faktisk. Eller de har boligkald, måske. Ja. Only Sinks, de får 9. pladsen over i direkte ned. Den havde jeg set, du havde dem på 9. plads. Det er fair nok. Ja. Ja, jeg kender dem ikke. Jeg ved ikke noget om. Det gør jeg heller ikke. Desværre. Speed Performance var 10. pladsen. Vi havde lidt. Jeg havde 9. plads, du havde 7. plads til dem. Ja, det var det. Jeg har heller ikke noget at sige til Speed Performance. Perfekt. Lad os rykke videre fra 3. division. Jeg får en streg mere pose. 14-22. Og det er første gang, jeg banker dig, vil jeg sige. Ja, her får jeg altså her er bank. Her er vi noget fra hinanden. Og det... Jeg har en idé om, at i 4. div... Der kommer vi ikke til at være meget fra hinanden, for vi sagde meget det samme. Så, ja, vi var sådan til sidst. Okay, vi kører bare ud fra ILO. Go, go, go. Så, ja, lige præcis. Ja. Og det bliver det samme nu. Nu skal vi se... Altså, nu er vi kommet på udebane, for vi kender absolut ingen af de her spillere for det meste. Så jeg snakker om, hvad vi kan snakke om. Ja, tak. Astralis Women, 4. division A. Velkommen til 4. division A. Ja, hej alle sammen, 4. div. Hej alle sammen. Det er fedt at have ned. Ja. Ja, det sidste fra 3. division D er i gang med at gå ud i bagdøren. Jeg kan godt se dem. Jeg kan godt se dem. Undskyld, kom godt undskyld. Kom godt undskyld. Hjem. Undskyld. Det var ikke med vilje. De venter på os ude på parkeringspladsen. Ja, det gør de godt nok. Med alle stokkene og fattende knar, men de bliver... Ja. Astralis Women. Astralis Women. Og prøv at lade women, eller woman, eller woman. Women, eller... woman, woman, woman. Altså, jeg ved det ikke. Lad os bare sige, så fortjener det ikke det. Det er altså. Så fedt, og jeg glæder mig fucking meget til at se min tredje liv. Jeg tror jeg også, at hvis jeg tilbrønner og kommer de bliver med at arbejde så hårdt for det, så skal de nok også klare sig godt i tredje liv. Honestly, det tror jeg. Og de ligger et niveau, som at der er sådan... Det vil, vi kan vel godt sige, den tid, vi har dækket ligaen i hvert fald, at de viser et niveau, der er uhørt for kvindeseries på dansk kvindeseries. Ja, det højeste kvindeseries niveau, jeg nogensinde har set i, altså, fundet med i. Og det er røvfedt. Det er mega fedt. Og jeg håber, at de tager det nogenlunde seriøst og gør det godt i 3. division også. De fortjener det, og de kan sagtens følge med i 3. division. Jeg tror, de er tættere på en top 3 placering i 3. division end bunden placering. Det er jo, altså, det ville være så fedt. Prøv at overveje det, hvis de skulle ramme LG's en anden div. Det ville være så sygt, hold kæft, det håber jeg. Det ville være så fedt. Ja. Og et hold, der fortjener det. Jeg er så hype på det her train. Og det skal man også være, fordi det her med ligestilling og sådan noget, det er så relevant i nutiden. Og lad os nu bare tage det ind og være sådan, ja, peace. Altså. Ja, lige nok. Ja. Helt enig. Vi går videre fra dem. Tak. Hvis I vil høre mere om Astralis Women, så synes jeg, I skal tjekke afsnittet ud med Ispo, som vi nærmest lige har optaget eller lagt ud for, hvad er det, 2 uger siden eller sådan noget? Ja, 2 uger siden. Så hør, gå ind og lyt til det. Sindssygt fed snak med Ispo. Ja. Sindssygt fedt hold. Tillykke. Syntox Academy. Også vores anden plads. Så. Ja, og det var det, vi forventede. Nogle gode gutter. Nikodian, som jeg ikke... han har klaret det pissegodt. Det har de alle sammen klaret det ret godt. Så skud til dem. Skud til dem. Og det er... ligner, de hold, der er kommet til op med her, er nogle rimelig fine hold. Så skud til dem. Emerge Main kommer på 3. pladsen. Et hold, vi ikke helt havde set komme. Du havde dem på 5. og jeg havde dem på 6. Så de kommer til at skulle spille relegation om 3. liv. Ja, det er Vambos hold, og de skal faktisk spille relegation kamp mod Esbjerg. Så det er lidt sjovt. Ja, det er lidt sjovt. Det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Ja. Skud til Vambo selvfølgelig. Sjov. Også en person, man faktisk burde følge med i på Twitter, vil jeg sige. 100% følge Vambo. Han er content. Han er content. Han er sådan lidt en Poseidon 2.0 på en eller anden. Ja, der er lidt Poseidon der. Det er lidt familie. Det er ikke kun fordi, de er nogle større dejlige gutter. Nej, det sagde du ikke. Det var en kompliment. Altså, det var en kompliment. Det var, altså, det var mere sådan godt bygget, du ved. Prøv at de er mere mand, end vi to nogensinde bliver.
100%. Altså, har du ikke lige hørt på Sejners med? Altså, ja, det er sindssygt, man. Jeg kan slet ikke jeg følge sidder med og på uni. Jeg kan slet ikke. Jeg kan slet ikke følge den der. De vil flækkes midt over. Ja, det vil det. Fatal Utility, som jeg har på en fjerdeplads. Så jeg får den der spot on. Du er lige to placeringer fra. Du havde dem på en sjetteplads. Ja. Ja. Så kommer Edal til vores store overraskelse. Det kan være, de har fået bedre hold, end vi vidste sidste gang i hvert fald. De var i hvert fald ikke sidst. Så de var i hvert fald overhovedet ikke sidst, og når jeg kigger på det, så forstår jeg ikke hvorfor, men nej. Men det er, hvad det er. Tillykke. Ja, hvad det er, og det er en forening, så det er sådan lidt svært at vide, hvad der kommer til at ske med dem og sådan noget, hvordan det lige ligger. Ja. Jeg vil sige tak, Excellent, de får ender på 6. pladsen. Dem havde vi noget højere, begge to på en 3. plads, så lidt skuffende sæson for dem, men ja. Ja. Jeg ved ikke noget om, hvordan, hvorfor. Ingenting. Nej. Jesper Gær og Esport, havde det Elite nu. Vi havde dem som talent. Ja, sådan er det jo. 7. plads. Altså, ligger så okay i midten af den her. Og vi havde den spot on, så ja. Velkommen til at blive. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Altså, jeg har ikke set nogen af, der er nogen af dem, der er lidt aktive på Twitter, så det kunne man selvfølgelig shout-out. Jeg er ret sikker på, at der er nogen af dem, der lægger opslag op. På Jesper Gær Elite? Jeg kigger lige. Ja, det står nok. I feel like. Så, yeah. Så i hvert fald. Der er det nice. Han er i hvert fald lidt. Resten ved jeg ikke. Hm. Okay. Vi går videre til Ice Cream. Og dem har vi også på det der spot oven, så det er gået okay godt hernede. Ja. Sindssygt godt. Ja. Så har vi en OB female, som vi havde noget højere forventninger til. Vi tænkte, lad os håbe to female hold kan gøre det godt, og vi tænkte, OB, det er da et okay hold. 4. og 5. pladsen havde vi predicted dem, og de får en 9. plads, så desværre ærgerligt for dem. Ja. Mega nederen. Ja. Og så slutter vi med XE Female, som desværre heller ikke er Astralis, og sjovt nok heller ikke på løn eller noget som helst, så ja. 10. pladsen, sådan er det. Ved, jeg håber, det ved vi jo ikke, men det tror vi ikke, de er, vel? Nej, det tror jeg ikke, de er. Jeg håber, at de her female hold bliver sammen, det er det vigtigste, vil jeg sige, og hygger sig med det her, helt sikkert. Ja, meget enig. Sammen med resultaterne går mod dem. Men dem havde jeg predicted, du havde dem lige en fra XE, så ja. Ja. Jeg tager en streg mere, Puse. Ja. Og så går vi du videre. Du får en streg her. Og så er det 4. division. Du under mig. Jeg under dig meget, PT. Det gør jeg ja, godt nok. Ja, det gør du. Jeg synes, vi er okay til at have oprykkerne her. Sådan, du ved, vi har lige nogle få swipser hernede i 4. division, men ellers er det så gået godt. Ja. Crystal Onyx havde vi i hvert fald på en førsteplads, og det skete jo. Så ja. De skal op til 3. division og til dem. Ja. Vi troede rimelig hårdt på, at XE Talent ville være andenpladsen. Det var de overhovedet ikke. Det blev E20, som var begge to vores 5. plads, så... Jeg var lige lidt fra. Ja, der var vi meget fra, ja. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg ikke siger så let, vi tænkte, de var så gode. Men, ja, det ved jeg overhovedet ikke. Det er gået ravrussende galt for dem. Ja, det er det godt nok. Var der noget ILO noget, vi måske kiggede på? I don't know. Sikkert. Altid ILO. Altid. Det var det nok, ja. Det er den, vi skyder skylden på i hvert fald. Ja, ja, ja. Ja. Og på Gunhummerklub er det lige lidt bedre, end vi regnede med, men tager 3. pladsen, vi troede 4. pladsen, så de skal spille om oprykning. Det samme skal Fluxile, som så de bytter bare op på vores prediction, så det kan man være tilfreds med fra begge sider, vil jeg sige. Altså mega fedt at se Homoclo OG skal spille relegation. Det er fedt. Ja, mega fedt. Og det, altså, jeg synes også, det er fint med Fluxile. Det er det hold, der har været her længe nu. Ja. Her nede omkring Ferdiu. Altså, så dem her var jeg også lidt på. Og så du lige, mit game var. Mit game var hjælp gutterne. Jeg så det game, hvor du hjælp gutterne. Og shout out til det. Altså, Bruseren er åbenbart tilbage på CS Grind. Åbenbart, jeg vidste det. Det kan være så god. Ferdiu Maskine. Jeg håber, du hyggede dig med dem i hvert fald, det var fedt, at vi kunne steppe ind og hjælpe dem. Det var sjovt, altså det gjorde faktisk, altså den kamp, hvor det var faktisk imod hold 2, som, at de, ja. Som, der, som der gjorde, de vandt over hold 2. Og, så det, altså, og prøv, jeg fik ikke gang noget, de godt lige har skrevet, vi rammer relegation på grund tak, af pose. Ja. okay, rolig. Ej, det er sgu svært nok, det var rigtig sjovt. I tabte en og vandt en, gør ikke det? Jo. Ja. Lad os gå videre til hold 2, som ja. Du så åbenbart har spillet mod. Vi havde dem på den 6. og 7. plads, de kommer på 5. pladsen, de er vel okay, men selvfølgelig ærgerligt lige at miste det der relegation. Det... Gør man det? Nej, de er rammer lige nok relegation. Ja, det gør de da. Ja. Det er bare fordi, der mangler en gul en herude. Nå. Ja. Ja. Lord Lux, der virkelig klarer det godt. Sindssygt. Lord Lux, god gamle, han er jo tilbage fra Katsi og KSDP hold og sådan noget. Ja, det er rigtigt. Virkelig old school. Virkelig old school. Faaborg Esport Academy, de får den gode gamle 6. plads. Vi havde dem på 8. plads begge to, lidt fra, men okay. Nemlig. Så har vi så Belight. Jeg har dem en fra, du har dem spot on. Okay. Yep. Der kommer ikke sige, som vi havde på en anden plads begge to. Der må være sket et eller andet der. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der er gået galt der. Men der er gået noget galt. Det ved jeg heller ikke overhovedet.
så har vi det første HDI-hold, der ikke ligger sidst. Kom nu! HDI Not Wild var de vildeste HDI overhovedet. Jeg ved ikke, hvem der vandt flest kampe af HDI-holdene, men i hvert fald, de kommer ikke sidst. Tillykke. Det er virkelig fedt. Og apropos fedt, så har de en spiller fra HDI Not Wild, der hedder Knor. Altså ligesom Knor på pakken. Åh, Knor lasagne. Jeg synes faktisk, der er faktisk en del, der sover på Knor lasagne, men jeg synes faktisk, det er faktisk en klassiker. Det er en klassiker. Jeg synes, altså, den lasagne kan man faktisk også have lyst til. Det er noget for sig selv, nærmest. Man kan smage, okay, det er en Knor, det her. Der er hjemmelavet, så er der Knor, og det er to forskellige. Det er to vidt forskellige ting. Det er ikke den samme oplevelse. Jeg ved ikke, hvad de prøver i Knor også. Et eller andet. Det ved jeg ikke. Pulver. Altså, man vil nok ikke vide det, men altså... Nej, det vil man nok ikke. Altså, deres benæse er jeg ikke til. Det må jeg bare indrømme Knor. Ej, der er ikke benæse, altså. Særlig meget andet fra Knor, der spiller. Men lasagne, den gør. Lasagne, det gør. Så god lasagne og fedt navn. Ja, og hvis vi skal prøve noget af, så lader netten. Den er faktisk også rimelig. Er det rigtigt? Lige low-key shout-out der. Ja. Knor, I skriver bare til os. Det bare skriv. Det går jeg federe på. Vi virkelig gerne sponsorerer os i Knor. Det vil være drømmen, faktisk. Det er også rigtig gamer med, jo. Ja, det er rigtigt. Ja. Tror du, vi slutter af med... Nej, det tror jeg ikke, de gør. Nej, det gør det. Vi slutter af med That Team, som ligger sidst, og desværre bryder den her HD i sidste plads. Køs. Ja. Ja, men jeg tror faktisk ikke, hvis jeg lige må sige noget. Ja. Jeg tror faktisk slet ikke, That Team, de... Spillede? Jo, okay, de spillede. Jo, de spillede. De tager bare alt. Okay, godt. Hvor mange sejre havde HD? Havde de kun over That Team? Ja. De havde én sejr. Men prøv at høre. En sejr kun. Okay, tre. Ja, de må have haft to. Okay. Tre sejre. Så de har nok, så de har vundet to over That Team, og så har de vundet en enkelt over et andet hold. Men prøv at høre. Okay. Vildt. Respekt. I tager den. Vildt. Ja. Ja, ja. Det er sindssygt. Tredje de jo næste sæson. Det regner stærkt med. Ja, det tænker jeg også. videre. Fjerde division C. Gå ud. Fjerde division B. Gå ud. Nu er det væk. Fjerde C's tur. Ja. Kom ind. Nu skal de rundt sig helt for os. Altså, kender vi nogen som helst? Det aner ikke, om vi gør. Jo, altså, Fortress Academy måske, jeg ved det ikke. Jeg aner det ikke. Nej. Lad os gå videre. Kolding Esport vinder. Det var min første plads. Det var ikke din pose, desværre. Nej. Ja, og hvem skulle have et point her egentlig? Det skal du. Du får et point. Kom nu lidt. Kolding Esport vinder. Jeg havde dem, du havde dem på en 2'er, så det er rimelig godt gået. KTG får 2'eren, den var din 1'er, og det var min 3'er, så det er også rimelig fint. Det havde vi godt styr på. Yep. Så kommer god gamle Lasse Ante Michaels, der skal spille relegation, og dem hæpper jeg på i relegation. Jeg havde dem også i relegation selv, det havde du ikke. Ja, du har altså, du er blød om hjertet for Die Hard og Lasse Ante Michaels. Du er blød om hjertet for dem, ikke? Meget mærkeligt hold at være med blød hjertet for. Ja, men de altså, der gamle mænd, du der er altså noget. Ja, de kan bare noget CS, som ikke andre kan. Altså, spille noget klasse CS. Ja, jeg kan ikke sige mere om det, jeg synes, det er sjovt. Der er altså en her. Fra Las Antia Michael, der hedder Sofus Laguna. Laguna til mellemnavn. Det er altså et fedt Laguna. Mellemnavn. Laguna. Det er sygt nok. Ja. Det skal han aldrig lægge fra sig. Det er helt sikkert. Det skal hele familien hedde. Han skulle egentlig bare droppe sit fornavn, og så bare hedde Laguna. Laguna. Hvad er dit navn? Laguna. Laguna. Nå, ja. Laguna. Laguna. Gør det. Okay. Det gør vi. Det får vi arrangeret til dig. Ja. Fortress Academy, de får fjerdepladsen, og dem havde vi sovet noget på. Også, er det Fortress Academy, vi har sovet på? Jeg ved det ikke. Der er for meget Fortress. Der er meget Jeg havde sagt 8. Du havde sagt 7. Og de får et relegation-kamp, så det kan man kun være tilfreds med. Sindssygt godt gået dem. Jeg aner ikke, hvem de er. Nej. Som I slet ikke. Det gør vi. Det gør vi altså nu. Vi skal ikke sove på dem. Nu stopper vi med at sove på dem. Ja, vi stopper nu. Ja. Godmorgen. Jeg går altså videre til SGI nu. Det gør jeg, fordi dem havde vi pligtet sidst. Det er også pinligt, for de får en 5. plads. Det kunne godt være sådan noget med, at de kan line-up, eller der er ikke... Ja, det er en eller ikke. Sådan noget der. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Så er vi Mortals skuffer helt vildt. Buha. 6. pladsen. Vi har sagt 2. og 3. pladsen. Ærgerligt. Jeg har ikke fulgt med en skid det her, Pus. Det bliver lidt wack for jer. Undskyld. Det er Alphas hold med Science og Slexa og sådan noget. Okay. Slexa på AVP'en, altså han er 14 år gammel og har gjort det skide godt. 1,25 rating, så shout-out til ham. Altså resten, de har lidt efter. Alfa har gjort det fint nok, men resten de har lidt efter. Så altså en 14-årig dreng, der skal bære store gutter på hans ryg, det er fandme ikke i orden. Nej, det er ikke i orden. Det kan han altså få rygskade af rimelig en ung alder, det synes jeg ikke er okay. Prøv at tænke et liv, han skal leve så. Det er fandme ikke i orden. Det er nogle smerter resten af livet, altså. Sådan. Okay, det her det bliver simpelthen for useriøst. Klokken er blevet for mange til det her nu, Pusse, hva'? Vi skal i seng. Vi skal videre. Ja. Securus, 7.
Det havde jeg. Det havde du ikke helt. Du havde dem på en fjerdeplads. Øv, øv, busmand. Ja. Ja. Jeg ved ikke, hvem de er heller. Og jeg ved heller ikke, hvem Ice Flames er, som du havde på en 9, 8. plads. Det havde jeg ikke. Jeg havde dem på en 10. plads. Kan jeg vide, om det er Ice galeri, er det Flames ikke? Er en del af Ice Cream? Det tror jeg helt sikkert, de er. Okay. Tror du ikke det? Har du ikke kigget lige overhovedet? Det var det samme. Ja, jeg kigger logoet. Der, okay. Så går jeg ind på Ice Cream. Ja, det er okay. Det er det samme. Ja, så fik godt, vi det. Så nu ved vi, hvem de er. Ja, så dem, der kom ind, de fik os lige lidt ud af det. Ja, lige præcis. Og Fluxile Academy, de klarede det ikke så godt, som vi havde forventet. De fik en 9. plads. Og ikke den 5. plads, vi havde predicted. Så jeg ender med at få en streg endpose på 20 point. Men det er virkelig en af de dårligste predicted liga, vi har. Det er den. Ja, den kan vi ikke være stolte over. Ej, det kan vi godt nok ikke. Og desværre kigger jeg også tilbage og siger, jamen jeg ved heller ikke, hvem nogen af dem her helt præcis er. Men i tredje div, så skal jeg nok så få læst op på dem. Ja, fedt. Måske. Måske. Anden div. Vi skal aldrig låne noget. Aldrig låne noget som helst. Jeg skal ikke låne noget som helst. Ej. Vi går videre til den aller sidste, hvor 5 eller Alia jo selvfølgelig heller ikke endte med at spille. Så vi var et gode 9 hold. Ja. En lille pinligt, der var 9 hold her på, så vi var dårligere end alle de andre steder. Ja. Det er godt. Den er ikke. Ja, 9 hold tilbage her. Og Hamringstugt. Hamringstugt Alpha, de tugt. Vandt. Tugt, er det ikke, hvis man er glad for en? Altså, som du... Nå, den du elsker, tugter man, ja. Den man, jo, omvendt, men ja. Den man havde. Hamringstugt, det er faktisk noget helt, helt andet. Ja, det er noget helt andet. Det er noget med at gå ud og sjæle og prøve lønner og noget. Lave nogle damer, er det ikke det? Lave nogle damer. Hamringstugt, jeg ved det ikke. Hamringstugt, yes. Hamringstugt Alpha, velkommen til IT. I vinder, og det er klappe kage. Kap gav fra mig tilbage. Kæft, hvad er det, vi har gjort? Ej, det bliver simpelthen for dumt nu, ja. Nej. Det er putt væk, det her opstart. Det er helt vildt. Det er det. Vildt katte. Der er nogen, der bare tuner ind, og så hører de bare os to, der bare... Ja, de er bare skippet og tænkt, hold kæft, det nu bliver det godt. Lort, det her. Nå, ja. Siger, og så er det bare hvad er der sket? Ja, det er fredag. Vi har optaget i halvanden 2 timer snart, og det, jeg kan ikke holde til det mere. Altså, ja. Vildt katte får anden plads. Ja, det gør de. Shout out til deres Twitter, for de er faktisk aktive, og de laver kattetema, og det kan jeg godt lide. Jeg har selv, min forældre har en kat, jeg kan godt lide katte. Ja, jeg tror faktisk, at der er en del, der har en kat. Det tror jeg også, at der er en del, der har, og jeg synes, at de her katte, de kunne godt komme hen og blive i 3. division næste sæson. Det kunne jeg godt se for mig. Ja, det kunne jeg sgu også. Skud til dem. Lille katte. Sjov dreng, sindssygt sjov dreng. Ja, det er svært at recover, synes jeg, broken på det her. Ja, det er svært at recover. Flaming North Esports, som snart skal brænde den her podcast ned, det jeg ved det ikke. De får 3. pladsen, dem havde vi slet ikke set komme, dem havde vi 6. pladsen lidt væk. Ja. Jesper Gær og Rua, ja, hvad siger ja, det? Ja. Siger, jeg tror, at de får et nyt logo. Jeg tror, at vi fortalte, at de havde sådan et tankstationslogo. Jeg tror, de får et nyt logo. Det var også rigtigt. Det er sådan en typisk pose broken kommentar. Ja, det er så. Det ligner lidt Shell, gør det ikke det? Jo. så får de et nyt logo. Fanden sjovt. Har jeg ikke tanket med dem i går? Jeg ved det. Oh no. Ja. Men det er fedt, og I skal bare sige, hvis I skal have sparring til, hvordan det skal se ud. Ikke for meget ild, det har alle andre også. Ej, jeg ved det ikke. Altså. Ja. Et Skandinavien logo, og så bare Skandinavien, der bare brænder. Det kan jeg selvfølgelig noget. Oh, det lyder sådan noget sygt. Skandinavien, der brænder. Ja, gør det. Spagær og Roar-pose, de gjorde det ikke så godt, som vi havde troet. Vi troede, de ville få andenpladsen, men helt ærligt, det er kun fordi, de havde Spagær. De får fjerdepladsen og skal spille Legation, og se, om de kan rykke op. Tronix spiller for det her hold. Anton Boy. Oh, gamle Thun. Vi håber, de rykker op. Ja, vi håber, at Thun rykker op. Ja, kun ham. Han har det lidt mere at rykke op, har han ikke der, og så de smidt af holdet. Jo. Det var det, der skete sidste sæson blandt andet. Der lukkede holdet bare. Ja. Ja. Uheldigt. Uheldig. Noget, der ikke var så uheldigt, det var, at Rødhave i Morsels faktisk gjorde det ganske udmærket på en 5. plads. Vi havde sat dem som 8. pladsen, så det var over alt forventning. Ja, det tænker jeg også. Det er en af de første gange, Rødhave de spiller med i en liga, vil jeg sige, i lang tid. Ja. Det var godt. Forhaven IF, de placerer sig en position bedre, end vi havde regnet med. Også godt. Vortex Gaming, talent. Jeg hopper altså bare lidt pt, altså, men dem havde vi troet var 4. pladsen. Og de ender på den 7. pladsen, så det må vi sige er en skuffelse, men jeg ved heller ikke, hvad vi havde dem. Altså, jeg ved ikke, hvorfor vi placerede dem der, hvad grundlaget var. Elo. Elo sikkert. Altid Elo. Ja, ja. Didsolt.
De blev den næst dårligste efterskole i den her 4. division. Vi havde taget dem på en 5'er, så det var heller ikke helt, hvad vi havde regnet med. Det gjorde under Miss Krax. Det gjorde rigtig under Miss Krax. Han siger faktisk, at han savner... Det skal lige shout-out til Stidshold. Krax siger faktisk, at han savner Stidshold en lille smule. Så jeg tror, det er et godt sted at være. Men, Jamen, det er altid noget. Det er at sige. Altså, shout-out til Stidshold. Det kan være, at de bliver nye HD lige om lidt. Truski fra Stidshold har gjort det godt, men resten har ikke. Nej. Ærgerligt. Halsted hus med Sonic. Den sidste efter skulle vi være med, er, at de ender på sidste pladsen, vi regner med. Overvej, hvis der er en femte, de skal til at gå i gang med nu. Ja, det er godt, der ikke er det. Ja. 16 point til mig, 18 point til dig, Bruce. Jeg tager endnu en med 2 point, det har jeg virkelig gjort mange gange. Fedt. Ja, så du har, jeg har 3, og du har 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så det, du vinder den rigtig stort. De 3, og vi tog en uundgående. Altså, det er jo perfekt. Jamen, sindssygt. Det er jeg glad for. Tak for det. Skal vi speedrun de her relegation-kampe? Det bliver også lidt sent, hva'? Men det gør vi. Vi speedrunner dem hurtigt, så siger vi ikke for meget. Vi winger bare noget. Vi siger bare, hvem der kommer videre. Vi siger bare vinderen, ikke andet end det. Ja, du siger, og så siger jeg noget, hvis jeg er uenig. Ja. Slukket Rudehav Immortals, slukket vinder. Ja. Græs, SGI, græs vinder. Ja. Det skal vi sige, vi kan se. Ja, ja. Backseat Gamers, hold 2. Så siger jeg hold 2, bare fordi poses blod. Ja, ja. Det tror jeg altså også hold 2. Godt. CC Main mod Edal, det er CC for mig. Så går jeg med Edal. Okay, Ølgod Efterskole, det må være 3. Ja, mod Esbjerg, Gær, Roar. Ølgod. Ja, Ølgod. Halstedhus IF mod Fortress Academy. Halstedhus. Ja, det siger jeg også bare. Ja. Esbjerg Tåsinge mod Fluxile, og jeg hæpper på Fluxile. Det kan det være Bruse. Skal du spille med, Fose? Ja, jeg er også Fluxile. Nå, jeg vil spille med. De skriver bare. De skriver bare. ja. Fedt. Så er vi lige til mod Fatal Utility, der er jeg på Sørby. Helt sikkert. Ja, det er også. Aunciago Fleming North, det er Aunciago. Ja. Amo eller Santa Michaels, det bliver spændende opgør. Jeg hælder desværre til Amo. Ja, jeg går også med. Jeg troede, du ville gå med din dreng her. Nej, ja, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Jeg tror ikke på de vinder. Nej, det tror jeg heller ikke. Unsigned Puggers mod Uppercut Hummerclaw, jeg tror det er OG. Den vinder Unsigned Puggers. Jeg tror på Hummerclaw. Godt. Esbjerg Esport Main mod Emerge Main, og det bliver en... De er jo allerede ude af projektet alle sammen i forvejen, så de er jo ligeglade i Esbjerg. Men ja, jeg er her på Emerge. Jeg tager Emerge så. Jeg tror Esbjerg tager den. Okay. Goody. Hvor kan jeg finde resten hen? Åh nej. Huse? Jeg har fanget her en... Information, prøv at trykke på den. Information. Det er godt. Tredje div, anden div. Anden div er jeg også interesseret i. Multihunters, Elite mod Sørby, Star, det bliver Multihunters, og så bliver det XI, tror jeg. Jeg tror, Multihunters går hele vejen. Okay. Multihunters Diehard, det bliver også Multihunters, og så bliver det Multihunters igen. Ja, enig. Vulture, it's okay. Hold op. Vulture, tror jeg, og så vinder Hypersonic. Jeg tror, it's okay, og så vinder Hypersonic. Ja. Gekko Future, jeg tror Future, og så vinder Luxia. Ja, enig. Perfekt. Hør bare. Det går lidt hurtigt, var, men altså, det skal vi heller ikke, det. I skal også snart i seng alle sammen. Det skal vi. Også jer, der lytter. Seer, også jer, der lytter. Seer mod Ølgrud, og den tager Seer desværre. Ja. Og XI mod Hyperion. Jeg vælger Hyperion, men den bliver svær. Jeg håber fandme også på Hyperion, så den tager jeg. Ja. Det var hjertet. Jeg tror ikke, vi har flere her. Vi gider ikke lige at playoffs nu. Nej. Perfekt. Jeg må bare sige tak for endnu en episodepose. Det blev lidt speedrun, men vi har virkelig brugt... Vi har gået altså, næsten en time over den tid, vi håbede på, vi kunne bruge. Så ikke, hvis jeg har vi gået over. Ja, jeg synes stadigvæk... Vi skal også hygge os, ikke også? Og det synes ja, jeg, vi skal vi har gjort det her. Det gjorde vi. Ja. Vi har haft nogle sjove momenter. Hvis folk har lyttet hele podcasten, har vi haft nogle sjove momenter. Ja. Men det er klart, at det her til sidst i fjerde, hvor vi ikke ved noget, og hvor vi sover så lidt og sejler lidt, og vi begynder at vi har snakket længe nu, altså, så bliver det lidt bedre. Det er lidt synd, at det er det, man slutter af med, ikke? Ja, lidt, man skal gøre det omvendt en gang på en eller anden måde. Ja.
Nu må vi se. Så glæder man sig også til det gode. Ja. I don't know. Ja. Skal vi ikke bare lukke den sådan her ved at sige tusind tak, fordi I gad at lytte med. Husk at støtte os på tier, hvis I stadigvæk lytter med så langt her, så synes jeg ikke, at I skulle overveje det i hvert fald. Gå ind og kig på PowerStats, så I kan se jeres stats for den her sæson og forrige sæsoner. Og lige måle lidt. Ja, jeg må ikke sige det ord. Mål tusind noget. Tak, fordi I gad at lytte med, se med, både på Spotify, på YouTube. Abonner, like. Hvad siger man ellers? Kommenter, men med pose og smuk. Hvis I ring på klokken. Ring på klokken? Ej, det behøver jeg nok egentlig ikke. Ej, okay. Pose og smuk ned i kommentarfeltet, hvis jeg er her nu. Tusind tak, fordi I gad så med, og vi ses.